Øhm, den her gang er det med en af mine yndlingsindivider fra Danmark. Det er platinhits, det er radiohits øh, på Strebe. Det er et kæmpe strøg til festivalerne og spillestederne. Det er den bedste rapper til at opleve øh, optræde live i Danmark. Det er en af dem. Nok den med de fleste brækker rundt med, ryk rundt med når det gælder. Og øh, den mest autentiske mest tilstedeværende med alderen. Ja, det er <laughs> og, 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 det tætteste, vi kan få på en øh, samling, men en JC i Danmark. ja jeg, jeg har aldrig været vild med JC. Kan vi ikke sige 50 cent uden skudhullerne? okay, noget. skal vi sige det? vi <laughs> det? 50 cent uden skudhullerne? Ja, ja, ja. Okay, lad os gøre det. And det er kommet, fordi, han er bright. Ja, yeah. jeg kan godt dig. Men velkommen til, Liam. Tak skal du have. Det er jo øh, alligevel øh, noget tid siden, vi har set hinanden. Jeg sad ja. og tænkte over, da jeg skulle lave øh, research til hvor hvornår det var. Og det, jeg tror sidst, vi talte sammen, det var anden gang, dig og Christiane gik fra hinanden. Og det jeg har ikke styr på, hvor mange gange vi gjorde det. Nej, men det. Jeg, det var sådan, altså, jeg så det bare <laughs> i medien en gang, og så kom vi tilbage, og så var der en gang til. Og så tror jeg, jeg sendte en eller to beskeder så blev der ikke svaret på dem, og så, og jeg er jo sådan en type, jeg gider jo ikke at være sådan en pushy nej, nej, nej. en, og jeg har jo altid synes om dig, jeg har altid mærket den samme gensidig respekt ja. den anden vej, og så tænkte jeg sådan lidt, og så tænkte jeg, hvornår er det vi sidst? Jamen, det var der, ja. det var da lidt ærgerligt, fordi var, vi havde fandme mange gode snakke, og bare generelt oplevelser og sådan noget, så, ja. ja. men jeg tror siden, jeg har rendt rundt og været daddy daycare, og du er blevet tv stjerne <laughs> <laughs> <Ja. laughs> Nej, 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 nej. <laughs> ja. nej, nej, men det, det er rigtigt, det uh... Vi havde nogle gode middag og sådan noget. Ja, og alle mulige ting. Hvad hedder det? Kan du huske første gang, vi mødte hinanden? Nej. Jeg er, jeg er heller ikke sikker på, om det her er din første gang. Ja. Men det, det første, jeg tænker, det var, at øh, jeg kom med ind en backstage øh, på øh, på en koncert, du skulle holde i Vega. Ja. Og så selvfølgelig kom jeg og i for det er altid. Øh, hvad hedder det? Og så gik vi ind i pizzeriet efter. Kunne du huske det der pizzeria der lå? Øh, ja, okay. Hvor jeg så spurgte dig, om jeg ikke skulle fyre en freestyle af til dig. Og så, så fyrede jeg en af, ja, det hvor jeg... synes jeg faktisk godt, jeg kan huske det. <laughs> Fordi det, der så sker fem minutter efter, det er, at der ligger en etro, mand. Du har jo stået med at drikke nede på gulvet i et pizzeria, hvor der er rigtig beskidt, og ligger og flækker og holder sig <laughs> i maven Og at du kan bare ikke... Altså, du ligger de steder faktisk på gulvet. Og folk bliver sådan lidt forlige. Hvorfor ligger LOC på gulvet i et pizzeria, du hvad, var det, det, hvad var det punchline var? Jeg det var på det der... Som øh, en <laughs> jeg er ovenpå, lov, yeah. du er nede under jul på et tog. Yeah, det eller et eller andet, den så, stil. Ja. Og du var bare færdig, vi flækkede og grin. Og det var bare sjovt, fordi du var, du var jo ædru, så du, du var nummer ædru. Man skal alligevel lidt ekstra, ekstra til, for at man lægger så det, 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 var real shit. Jeg kan bare huske, det var sådan noget, okay, what the fuck is happening? Ja, ja, ja. Det var sygt. Og så, det der så sker faktisk, det er, at du skulle holde koncert dagen efter igen, tror jeg, eller eller sådan noget. Og så er vi der ind igen, og så siger du det faktisk på scenen, så siger du, bror, jeg mødte en skør mand i går. Han kom med den her punchline, og sådan noget, bla, Så derfra, så du, så energien der og alle de her ting. Og... og... Jeg kan godt huske den der freestyle. Like. Ja, ja den, var, den var sgu speciel. <laughs> <laughs> Men det var sådan, vi ligesom lærte hinanden at kende. Yeah. Øhm, og så var du altid meget sød så til sådan, du ved, du lavede et interview i Soundmenu på et tidspunkt, hvor du blev interviewet af Soundmenu, og så spørger du sådan, hvor læser du dine nyheder? Jamen, jeg læser dem på DDS. Ja, <laughs> yeah. <laughs> sådan, yeah, here you go. <laughs> Bare ind i deres blog, ikke? Og det blev de nødt til at publicere, så det, det havde de lidt ondt i hjertet over. Men, hvis øh, øh, man kan øh, lave lidt rave, sådan meget godt. Det er det, det er det, og det, det er noget, jeg, jeg ikke jeg glemmer i hvert fald. Øhm, når folk spørger mig øh, om dig, øh, som de jo nogle gange gør, når de ser et billede, eller hey, du kender ham, eller bla, bla hvordan er han, og sådan noget, så siger jeg altid øh, tre ting. Så siger jeg, øh, det er min psykolog. <laughs> ja. Fordi at nu jeg har prøvet at gå til psykolog og det har ikke hjulpet mig en skid, men de få samtaler, vi har haft, har ja. jeg lært mere end jeg nogensinde har lært hos nogle andre mennesker. Øh, og så siger jeg, at det, det er min, det er min øh, falske onkel. Ja. <laughs> <laughs> og så siger jeg, at det er en af de klogeste mennesker, jeg har talt med livsmæssigt. Øh, for du er altid meget god til at forklare på sådan en måde, hvor man bliver sådan, Aah. og det er fordi, jeg føler, at du, også, du har været igennem nærmest det hele. Jo, altså. jeg tænker for meget. Ja. Det er altid det, jeg har fået. Så det, det er min beskrivelse, når folk spørger mig om dig. Det er meget Hvad godt. Hvad tænker du, når du det, hører det? det? <laughs> jo, men jeg tænker, jeg tænker for meget. Ja. Men jeg ved, der er et eller andet... Uh... Hvis jeg skulle beskrive mig selv, så er det sådan en vidensbegærlig. Mm. Jeg er nysgerrig på nogle ting, uden det skal lyde sådan plat. Mm. Men så hvis jeg står over for noget, vil jeg gerne forstå det. Mm. Og der tror jeg sådan også, i vores snakke har det været sådan noget... Okay, men det der kan jeg godt genkende. For mig er det det her, og... Der er nogle ting, altså der er en masse fællesnævner, lige så snart man kommer ind omkring det der med at være en tænker, mm. øh, at så har der nogle udfordringer. Og jeg tror, jeg har tænkt rigtig meget over dem. <tørgå> Også fordi jeg har haft tid til det. Jeg har jo ligesom ikke skulle ind sådan noget øh, 8-4. Så det har været sådan noget med at være kreativ og prøve at dykke ned i det der. Altså noget pisse, så, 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 så tror jeg, det har været naturligt. Ja. Men. Øh, jo, men jeg tror, der ligger noget i det at når vi har snakket, har er sådan noget med at lære noget fra hinanden. Det kan være det, du beskæftiger dig Du har godt, at været det i den der situation, i det sted i dit liv, i det sted i din karriere, som jeg er måske på vej hen, eller, ja, eller, eller noget, de her personlige med, sådan, ja. ting lige præcis, og der har det bare været for sygt, for så er der selvfølgelig også nogle få venner, og noget familie, man kan snakke med, ja. men det er som om, at, du tager det til den anden level, og det har altid været meget sådan fascinerende omkring. Og Du har altid været sådan lidt, fuck man, fordi vi ikke har talt i lang tid, så har jeg skulle savle lidt det der med at øh, have de gode samtaler. Også de gode griner og sådan noget, selvfølgelig. Jamen, det er for, jeg har læst børnebøger. Ja. <laughs> det er det, jeg har brugt min tid for. Shit, man. Nå, hvad hedder det? Det blev et langt interview, hvor vi skal lidt rundt omkring. Normalt yeah, man. starter vi kronologisk fra start, rejsen, ved, og yeah. så kører vi hen til, hvor du er nu, og hvad der skal ske. Men jeg har prøvet at lave lidt om på det sådan så, at øh, vi kører stadig en rejse-ting, øh, men jeg prøver ligesom at tage hver track og give den nogle emner. Og så nogle spørgsmål ud fra det. Ja. Øh, men jeg vil faktisk bare starte med at sige, øh, fuck du <laughs> Ja, det er en god titel, er det ikke? <laughs> Lad os bare starte der. <laughs> hvad, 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 tænker du, øh, hvad tænker du med det navn? Altså det er jo navnet på... Jeg må ikke sige album, skal vi kalde det mixtape? Nej, nej det, ja, det er lavet lidt med udgangspunkt som mixtape, ja. men det er et album. Mm -hmm. Men hvis folk hører et LOC-album, så tænker, Nå, er det sådan, hvad handler det om den her gang? Mm -hmm. Så jeg vil hellere have umiddelbarheden i det. Så det, er et, det ender med at være et album, men det er nogle sangeløbende, lidt mixtape, lidt singler og sådan noget shit. Og det hedder Fuck LOC, fordi jeg lavede en nummer, der hedder Fuck LOC. <laughs> men det handlede egentlig om... Men det er ikke på. Ikke det første her, okay. øh, og det er egentlig bare fordi, at det, det er den der mixtape approach, mm. så det blev mere med at lave en sjov punchline, eller lave et eller andet, der får folk til at grine i studiet, og i det der ligger der med at spille smart og lidt old school rap ting og sådan noget, i det var der mm. sådan noget med, uh, fuck LOC, at uh, det er ikke så svært at have mig, som egentlig i studiet han sagde, alle kan skyde en elefant, så det var... <laughs> Hvad mener du med det? Jamen, det er ikke svært at ramme. Nå, no, ja, yeah, okay. Ved, og så var der noget i det, det ligesom omhandlede, og så også med at bryde en lille smule med det, jeg måske selv forventer af mig som kunstner. Mm. Altså, ja, fuck det der, pis, nu, nu er det det her. Mm. Så for at lave lidt rå og for at give det noget lethed, mm. så, så endte det med det, og så synes jeg, det var en fængende titel. Det er det. Så. Det vil jeg give dig. Det var det, var det første, jeg tænkte sådan lidt... Meget enkelt, men det er meget sådan, okay, det vil jeg gerne høre, det der, det var fucking Okay, hvad har han for hjerter her? Jamen, der skal være nogen, der tænker, så, jeg gider normalt ikke at høre det der pis, men det der det ser meget sjovt ud. Ja. Du, du, for alt det intrigante ind. Undervisent. <coughs> øhm, men det er også det, jeg skrev faktisk i min næste spørgsmål, var sådan lidt, æh, man er jo vant til at høre konceptalbums fra dig. Og det her, det minder jo mere om sådan et, et godt produceret mixtape. Ja. Øh, og, øh, og, så har jeg bare læst lidt, at det også har været en lidt smule tungt at lave øh, albummet. Altså, du skulle virkelig ind nogle steder, som øh, var tunge, og, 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 det her, det var måske en nyt frisk pust for dig ligesom at Jo, men det var med Ekokammer, sådan, jeg vil ikke kalde det eksperimentalt, fordi det var det ikke, men det, var det med, at jeg kan godt lide at lave et lydunivers, og dykke ned i noget der, udfordre mig selv en lille smule. Men det er en plade, der er lavet, mens jeg skulle lære at være kreativ, mens jeg havde min søn. At før, før jeg fik min søn, der var jeg i studiet hver dag. Om det var juleaften eller hvad det var, så var det, jeg skulle forbi studiet. Og så øh, har jeg ligesom tiden og overskud til, da jeg får min søn, at jeg vil gerne dyrke det, det er i, i de første par år. Og så blev det noget med, hvordan fanden laver du så musik? Og det var sådan noget med at skrive på bagtrappen, mens jeg lige røg en cigaret, eller han var gå i seng, eller et eller andet. Men så gjorde det, at jeg ville ikke skrive noget, der ikke havde betydning. Altså, det, det sagde mig ingenting at skrive et sjovt hook, eller et eller andet. Det, det skulle være noget af betydning, og hvad giver jeg videre til ham, og jeg var selv i en proces af, hvad vil det sige, og man kan ikke helt finde ud af, hvor seriøst man skal tage sig selv. Og... Så det der, samtidig med, at vi så lidt på hjemmefronten, uden at gå i dybden med det, kunne konstatere, at okay, det her den her konstellation fungerer ikke, så nu skal vi have det til at fungere. For vores dreng. Så der var en hel masse ting, samtidig med at så prøve at lave den her plade, og vi ender med at lave udkast og tage til Frankrig og indspille i et par dage, og så hjem igen, så den er lavet sådan øh, helt afbrudt. Mm. Og så da den kommer ud, så kommer den så ud i den samme uge som nyheden om, at øh, jeg ligesom er i et forhold, der er gået i, i stykker. Så der er ingen, der behandler musikken fordi det ligesom blev, følger tongen, uh, det er offentlige forhold, handler den her sang rundt om hende, du ved, og sådan, hvor det sådan, nej, den har været undervejs i tre år. Mm. Uh, så hele det der, samtidig med at ligesom i tingene på vegne af min søn, det var ligesom det vigtigste overhovedet for mig, uh, og det gjorde, at, at musikalt synes jeg, ekokamera er helt fantastisk, men den var ikke lavet med henblik på en playlist eller en radio, eller, det, var, det var okay, det her, det skal have lov at leve for sig selv. Og så der ligesom var igennem det, lige før corona kom. <kloteng> Remind, Den skal øh, sætning, ikke? Ja, ja. corona kom så. <tengt> nej, men der var det egentlig ikke meningen, at jeg skulle udgive noget. Nej, nej. Okay. At jeg havde egentlig en plan om, at nu ville jeg spille det her live, og det skulle have sit eget liv, og så lade det stå lidt, og finde tilbage til, hvad jeg gerne ville. Ja. Øh, og så, øh, så har jeg altså før, mellem plader, lavet mixtapes. Og jeg er egentlig lidt ked af, at mixtape-gamet i Danmark, det har aldrig rigtig, er der. Altså ja. en gammel kom der noget, men det var lidt et album, der alligevel var. Men jeg har altid skrevet det. Jeg tror, jeg har lavet tre mixtape-ting. Et digitalt og to fysisk. Så tænkte jeg, tænker, okay, men jeg bliver nødt til at have den der tilgang med at gå i studiet og lege. Det skal være der sjovt. Der var nogle få ting, kan jeg huske, nu, når jeg tænker over det, hvor at at øh, sådan noget som Sigma, hvis du kan huske dem, og ja, ja, ja. Hans Philips første, du ved, han havde også sådan noget mixtape bare med A og B og sådan noget, som var faktisk ja. rigtig fede ting, Jamen, det var rigtig men fede. det blev aldrig sådan big, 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 big. Nå, det kom ja. en gang imellem, men det var mere som om, folk brugte det til lynhurtigt at få et bagkatalog, ja. når der kom det ikke? det er rigtigt. Det er I stedet for, at det var... Uh, Lil Wayne, uh, yeah, uh, er du The yeah. Gangsta Grills-serien, uh, et eller andet. Eller J. Cole's Mixtapes og sådan noget, ja, som han hans albums. Ja, men præcis, <laughs> yeah. men det er fordi, der bliver lejet, og der er ikke nogen grænser. Så altså, jeg bliver nødt til at gøre det. Jeg skal have et eller andet, der får mig at finde ud af, hvordan jeg laver musik igen. Mm. Og så var det også noget med, at jeg har arbejdet med alle mulige mennesker. At tænke, Nej, men jeg bliver nødt til at gøre det med folk, jeg alligevel gerne vil se i de her få dage, hvor jeg så mm. er overladt til mig selv og ikke er sammen med min søn. Mm. Og så tog jeg til Aarhus og sidder med alle mine barndomsvenner, som jeg stadig snakker med. Og så lad os hoppe i studiet og lave et eller andet, hørte nogle beats, og det her det kunne være griner, og så hygge og spise noget mad. Og så blev det så ligesom til en ting, og lige pludselig sad med nogle af 20 tracks. Så tænkte jeg, okay, jeg har jo et album. Men har det, har det, været sjovere at gøre det på den måde? Jo, fordi det jo på en eller anden måde, jeg elsker det kreative i at være flueknæpperagtig. Mm. Om det, uh, det er kunstner. Jeg tror, det er, fordi, som musiker er du kun kunstner, indtil du ligger en marketingsplan. Ja, okay. Altså, du er kunstner, du er kreativ. Du laver noget, der ikke findes, ja, ja, ja. hvis ikke du laver det. På et tidspunkt begynder du at sige, du ikke hvordan kan det? jeg sælge det? Og så går du ud af det. Ja. Så jeg har altid dyrket, jeg vil gerne være i den her proces så lang tid som overhovedet muligt. Mm. Og hvis det betyder, at jeg kan sidde og rette en guitar til at lave noget, det giver kun mening for mig, når den kommer ud. Ja. Men den der, uh, prøv at lægge mærke til det her. At det var hele det der med at sidde og tage det meget seriøst som, som kunst. Mm -hmm. Selvom jeg godt vidste, om det skal kunne noget andet. Så den proces har altid været, og derfor blev den også tung. Og jeg havde det egentlig lidt bildet mig selv ind, at jeg havde ikke bearbejdet en plade ordentligt, før jeg var blevet træt af den. Så på et tidspunkt, før den skulle ud, skulle jeg være, have lyst til at ikke at udgive den. Mm -hmm. Fordi jeg skulle have gået så dybt med den, at nu irriterede det mig næsten. Men fordi så vidste at jeg, at havde gjort alt. Hvor på det her var det, lyder det fedt? Ja, det kan være, at vi lige skal genanspille det der stykke, men... Okay. Øh, det men er det ikke få... sygt for en perfektionist, hvis du skulle sidde sådan noget, med sådan noget der? Jo, men der er lidt en øvelse i, at det skal være let, ja. at det skal være, det skal være umiddelbart. Og så fordi det er uh, rap-ting, fordi mm. at jeg har altid taget udgangspunkt i rap, men Ekokammer er ikke specielt en rap-plade, mm. det er jo en, næsten en rock-plade noget af det. Og sådan mm. noget, ikke? Så bare uh, kom tilbage til det, jeg synes var fedt ved rap, yeah. Øh, også, det bare, at, noget, ikke? også, bare, når du også bare vant til at lave lidt komplicerede ting og de der datter, så lige pludselig skal bare på din rap ting, så det er easier at måske for dig. Jo, men jeg, fandt jo så ud af, at der nogle gange så har skrevet et eller andet sted i studiet, og så sidder der en og løser. Ja, hvad betyder det? Ja, okay. Og så hvad mener du? Jamen det der ord, hvor det sådan, at, nej, ja, okay, jeg har måske læst lidt for meget, hvor jeg tænker, oh, uh, og det var ja, et eller andet ja. lort, ikke? <coughs> men det har været sådan, det var processen at lave det, gjorde, at det lige pludselig blev sjovt. Ja. Øh, at det, i virkeligheden, så bare, det skulle være noget, der fik mig til at smile og genopdage lysten ved bare at lave det umiddelbart. Mm. Skrive fucking raps. En ny energi. Ja, i stedet for, om oh, det hele det skal betyde noget. Nu har jeg skrevet et nummer om nationalisme. Har, du så, tænkt over, når du har lavet det på det, på det nye album, der, har du tænkt sådan, okay, hvis vi skal ud og spille det? Fordi du ja. er jo en af de få artister, som faktisk... Altså sådan gå fucking mig op i, i live-optræden mm. i rap. Altså jeg, jeg tror, de alle sammen går op i det, måske bare ikke der kan finde ud af det, du ved, Men, øh, nej, men, jeg men der er det virkelig øh. der for mig, der du der du, du ved. Bah, Jo, jo, men jeg, jeg så det lidt som, I virkeligheden havde jeg griner, når vi har lavet et nummer, mm. som er baseret på en joke. Og mm -hmm. jeg vil ikke sige for meget. Når folk hører den, så hører din. De. det er enten plat eller virkelig morsomt. Mm -hmm. Men det er i hvert fald blevet til en sang. Og så er, jeg, det tænkte, er det jeg, en af dem, der er med? Nej, det er noget uh, senere hen. Okay. Men det er et fedt nummer, synes jeg. Mm -hmm. Det kan noget, og jeg, da jeg sad og hørte det, tænkte jeg, okay, hvis jeg skulle spille det her ved siden af de andre ting, jeg har lavet før. Jamen, det ville jeg godt kunne. Jeg har to ting, der ligger i samme boldgade. Altså, sådan. Så det, det, vil jeg godt kunne. Og så sidder vi uh, smågriner og lortet i studiet, fordi det her, det er dumt. Det er et dumt nummer, men det er fedt. Og så får jeg lige så godt op for mig, hvis det her virker, så skal jeg høre på det resten af mit liv. <laughs> så, ja, du skal så, sikkert så også spille det jo. <laughs> jo, jo, <laughs> <Upsen> men så selv når jeg bliver ham der pensionist-typen, der spiller a cappella-shows ja. for at huslejen, du ved. Jeg skal stadig stå og synge det her pisse, du <laughs> ved. Fordi sådan her, jeg har jo haft det med sang før, men yeah. undskyld så, hvor jeg på et tidspunkt sagde, nu gider jeg ikke den fucking sang mere. Ja, okay. Men så går det op for en, okay, der står nogen herude i publikum, der ikke har været til koncert i et år, og de skal bare høre den der. Ja, ja, ja. Hvis jeg ikke spiller den, så synes de, at og mm. jeg tænker, okay, så det er det der, vi har mødt hinanden. Du med, så må jeg spille den. Øhm, fordi du ikke bruger så meget sociale medier, øh, og du kun bruger det, du sagde engang til mig noget fantastisk, som, som jeg prøver at at gøre, men jeg kan ikke finde ud af det, fordi jeg ja. lever i en anden generation, og jeg tror også, jeg har lidt mere brug for nogle gange at være til stede, end, end du har. Ja. Sagt med den måde, at du er kæmpe, kæmpe stor, så når du kommer ud med noget, så ved alle det, og de bliver nødt til på en eller anden måde at skrive om det, mens jeg kommer ud med noget, ikke at skrive om det, så nogen bliver nødt til at holde sig lidt relevant på nogle ting selv. Ja, men jeg tror, det gælder for alle, også mig nu. Men det, du Undbar. sagde til mig, som var godt, det var, at øh, først og fremmest vil du kun bruge dine sociale medier, når du har noget at sælge, og så skulle man se det som sådan et øh, digitalt billboard. Ja. Det er noget, der virkelig satte sig meget hos mig, Gud, da vi havde en samtale. og Jeg har skruet rigtig meget ned for det, og jeg kan mærke, at det er bare dejligt og sådan noget. Men grund til, at jeg nævner det her, det er fordi, du kommer jo sikkert til at lave en masse interviews og lave nogle forskellige ting. Du bruger ikke til gengæld dine sociale medier så meget. Øhm, så derfor har jeg et spørgsmål, som du kan svare på, mm. øh, som øh, på en eller anden måde sikkert måske ikke kommer af der, men der er en masse mennesker, som vil i miljøet. Yeah antage nogle ting. Så har du her min podcast til at fortælle, hvorfor det ikke er sådan. Er du klar til spørgsmål? Jamen, det er jeg Det er, hvordan vil du forklare til de, jeg skulle til at sige få mennesker, til de mennesker, som tror, at det her det er et forsøg på, at du prøver at være ung med de unge? Fordi at, når jeg mm. læser et ældre interview med dig, så står der, at jeg skal ikke være ham, drengrøven, der aldrig bliver voksen og jeg er blevet for gammel til at spille smart, og så at enten skal jeg være ung med de unge, eller så skal jeg prøve at opdyrke det, jeg altid har dyrket. Ja. Og når man så ser øh, hvad hedder det nye album, så har du øh, øh, Shooter Gang med og Smiley med. Ja. Jeg ved godt, hvor, hvordan det hvor løs, og hvad du står for din integritet, og du ja. ved, at du er en af dem, som virkelig har været sådan at jeg skal ikke på den der vogn, fordi at jeg har min ære, jeg har min stolthed, jeg har med dit de og dat og bla bla bla. <laughs> Du laver ikke den der Drake, hver gang han er ved at være wax, og tager lige den remix og løber og sådan klar yeah. igen, ikke? Um, og der er også andre i dansk rap, der også har gjort det, men taler vi ikke mere om. Yeah. Men, uh, men det er interessant så at se det her ske, fordi at, uh, for nogle mennesker vil de jo se det som sådan en, åh, oh, yeah. nu, nu gjorde han det endelig, du. Han kunne ikke holde sig agt, ikke? Og, og, og hvad, hvad er dit svar til det? Jeg tænker, det er meget rart for dig at have yeah. en outlet som det her, hvor du faktisk kan sige direkte, hvordan du har det med det. Fordi hvis det ikke kommer ud, Ja, ja, Så vil man, det jo bare vil... være sådan en ting, som bare folk tror. Så det jeg egentlig gør, som ja. en god ven... Ja, ja. Det, det, det er muligheden. Ja, ja. Grib den, grib den! Jo, men jeg tror, det, det sjov er... Ja. Og jeg snakkede faktisk med en, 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 en person fra et label, som sidder herovre bag ved kameraet. Ja. Jeg tror, at der er meget fokus på det her generations-ting. Og af den grund er det noget, jeg ikke vil lade mig diktere af. Det er det, jeg mener, at jeg skal ikke prøve at, at lave det nyeste nye. Jeg skal ikke, jeg skal ikke prøve at, at være ung med de unge. Hvor at hvis tingene tilkommer naturligt, mm. ud fra mit udgangspunkt til, hvad jeg laver, at det passer med noget andet, så så tror jeg, det opstår naturligt. Mm. Øh, fordi jeg synes jo, der er en lige tråd. Igennem, hvordan rap er i dag, og hvordan det var før. Men der har også været en generation skifte i lytter og i rapper. Og det betyder noget, at der skal være et skæld, fordi ellers kan du ikke få ny helte. Øh, der skal ske noget, som ikke er henvendt til mig. Mm. Der skal være en, en rapper, der lyder som noget andet end mig. Han skal endda tage afstand fra mig, mm. fordi ellers skal han måle sig med mig. Øh, men hans lytter gider ikke at høre det, deres far har hørt. Mm. Så der er det der skæld. Mm. Men at gå ind i det, om man er gammel eller ny, det tror jeg er en... Det er en præmis, hvor... Jamen, det gør ikke noget for nogen. Hvor at på, på de her ting, med de features, der er, der med Shooter gang, for eksempel. Jamen, der havde jeg en session med Chade og vi lavede nogle ting, og så kom Shooter gang op, de skulle lave noget bagefter, og så lå vi bare computeren så tændt. Mm. Altså, hvis I har lyst til at hoppe på noget, så gør I det bare. Mm. Fordi hvis det her siger dig noget, så er det naturligt. Mm. Jeg ved, det har sagt mig noget, for jeg har lavet det her uden dig. Mm. Og med Smiley for eksempel. Øh, jamen der tror jeg, der er en, jeg kan se en tråd med ham. Altså jeg ved, hvordan Smileys lejlighed ser ud uden nogensinde at have været inde i den. For vi kommer fra det samme sted. Vi har samme udgangspunkt, at jeg synes, at han er dygtig. Og vi har nogle ting til fælles, mm. som ikke handler om, hvorvidt det øh, er trappet, det han laver, mm. eller det ene og det andet. At alle de der labels, det får i det her generationsniveau. Mm. Øh, dem har jeg synes var uinteressant. At det, jeg gider ikke melde mig ind i det, for jeg vil bare lave det lort, jeg laver. Mm. Jeg vil gerne have, at hvad end jeg laver i dag, bliver dømt på mig, og ikke på rap. Altså, ja, det er rap, der er mit udgangspunkt. Men det er lidt ligesom, at jeg, hvis vi snakker musikbranche generelt, aldrig vil kalde mig den største noget som helst. Fordi jeg vil gider ikke at, at gradbøje den til rap, så jeg kan se større ud. Jeg vil hellere se det i det store hele, og jeg er ikke lige så stor som Tim Christensen. Nej, nej. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, at det eller er med... en <coughs> ja. Ja, ja. vi snakker... Jeg forstår godt, hvad du mener. Ja. er yngre, ikke? Og der har noget med, at... Et... En ting er at være fascineret af rap som MC og hele subkulturen hip-hop, som har betydet alt for mig, men som overhovedet ikke er til stede i en ny rap. Jo, nogle få steder. Mm -hmm. Men at det er den rap, jeg synes, der er spændende. Mm -hmm. At den så gør sig på beats, jeg kan høre inspireret af noget UGK-shit fra 90'erne, men som i folks øjne i dag er det nye shit. Mm. Jamen så, det må være deres definition. Jeg skal kunne se en tråd med mig selv mm. i det. Så det ikke bliver et generationsspørgsmål. Men jeg tror også, den store forskel ligger i to ting, som jeg tænkte over, der så at se. nu kender jeg godt dig. Yeah. Og altså, jeg ved godt, hvad du står for, hvem du er og hvordan du er. Så for mig er det ikke noget, du ved, jeg sidder der. Oh, Nå, no, nu skal han lige være ung med de unge, yeah, yeah. og i hvert fald fra og bla, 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 bla. Fordi så er det måske kommet langt tid før, måske endda også, hvis det var. Yeah. Forstår du, hvad jeg mener? Du? Men i hvert fald, det jeg lægger mærke til, det er to ting. Et, det er to for Aarhus. Yeah. Det er Shooter Gang og Smiley. Shooter Gang er ja, sådan ret stor, du ved. Smiley yeah. er på vej. Normalt, når folk, der er ældre generation, generationen, laver noget med nogle nye, så er det for at benefit sig selv. Og det ja. kan man jo ikke sige uden noget disrespect, men den med smiley er jo ikke, fordi du får alt muligt for det. Mit udgangspunkt er, hvis du har lyst til at lave det her lort sammen med mig, og det popper off, så vinder du, og jeg vinder. Ja. Men jeg har ikke tænkt mig at prøve at købe nogle streams ved at hive dig på, ja. fordi det virker stupid. Jeg synes, det falder fra hinanden, og jeg, jeg synes også, folk kan gennemskue det tit. Ja, ja, det altså, kan man sagtens. Jo, men også lytteren. Men lad mig lige stille dig et sjovt spørgsmål. Hvis, øh, hvis øh, der bliver sagt beløber fra alt fra 30 til 50 til 100 til 150 til 200, ikke? hvad ja. koster så et værtsfælde for nu se? <laughs> Nul? Ja, hvis du vil have det, så skal du give mig en halv mil, tror jeg. En halv mil? Ja, for det er god reklame. Ja, Det kan ikke Ja, okay. Det word, så... Ja, okay. <laughs> Nå, så du nej, åbner man... først munden til det, hvis det er, du, ja, det, uh, der, ja, ja, det... dig. jo, <laughs> jo, ja, ja, men det var igen, fordi hvis det var subkultur og hiphop, så er det, det battlekultur. Yeah, ikke? ja, præcis. Og det kan jeg godt lide. Jeg har ja. været med i noget des ting. Ja, ja. Lige så snart, at det skifter fra at være et spørgsmål om hiphop og subkultur og rap, ja. men et spørgsmål om, du står til og mm. høste på, at jeg har eksponeret mig selv så meget, at der er nogen, der automatisk vil synes, du er cool ikke så er vi ude i sådan noget, det kan jeg ikke bruge til noget, nej, nej, nej. så skal jeg have en respekt for dig som rapper, der gør, at jeg synes, det her det er et eller andet, du ved sådan noget, ikke? Ja. Men som udgangspunkt, har jeg aldrig nogensinde taget en krone for at lave en feature. Mm. Lad os bare starte, intro. Yes. Det er jo også starten. Det er også en original titel, er det ikke? <laughs> det intro, så har jeg skrevet parentes starten, ikke, fordi så prøver jeg ligesom at tage introen så prøver jeg til at starte en rejsen, og så siger jeg, okay, hvis du har en irsk far, og en dansk mor, ja. hvad får man så? En, der snakker bundsk, uanset hvilket sprog han taler. Og og irsk. Jeg lyder som en uanset hvad jeg tager. Og lige meget hvad du kan have, ja. Også engelsk og det. <laughs> ja, fast, jeg, jeg første gang jeg var i USA, ja. var du sådan, excuse me? <laughs> det var sådan, okay, jeg lyder som en idiot. I dag er der flere mennesker, der forstår præcis den der dobbelte sang på grund af Conor McGregor. Ah, ja. Det var sådan noget. Det er også bare nice. Ja, det er ligesom at høre min fætter. Det er sådan, oh, jeg, jeg elsker det Den der <laughs> sang. Jeg elsker den der <laughs> sang. Ja. Okay, så irsk far, dansk mor. Ja. Det, det giver en Liam. Ja, og en Sara. Når du er blevet ældre nu, og du tænker tilbage, du ved, øh, hvad er det for nogle ting, du har fundet ud af omkring dig selv? Hvis du skal nævne en ting, som du var sådan lidt, okay, sygt, hvorfor fandt jeg først det ud af, det her så sent? Ja, det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg har farvet lidt af det at være blevet far, måske. Mm -hmm. at, jeg, du ved, der er sådan nogle gamle, irriterende ordsprog, så sådan noget, til den tid, en, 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 en mand får et, en søn. Men, nej, til den tid, en mand forstår sin far, har han som regel en søn, der ikke forstår ham. At du, du ved, der er nogle ting, hvor okay, der er noget, der ligesom har ligget i kortene. Mm. Det er mig, og det har det altid været, mm. men det vidste jeg ikke. Men det vidste jeg. Ja, så jeg komme i tråd i kraft ved, at jeg har fået en søn. Okay, det er de her værdier, Aha. jeg altid har gået med, som er mm. fuldstændig rigtige, og det der, det var spild af tid. Der kommer et eller andet. Ja. Noget. Så har du også fået den der, jeg fik det faktisk ret sent, hvor jeg begyndte at sige sådan noget, okay, nu er det først fucking nu, efter jeg er 28, du er nu 32, var sådan et... Oh, det er derfor, jeg er sådan der på grund af min far og sådan, min mor sådan. Hvor du begynder at stoppe op og sige, det er først nu, jeg er begyndt at have de der samtaler med dem i den alder. De, der med der, unge og sådan en hvor der var, der var fucking lige glade jo, med alt jo. Ja. Og så bliver man lidt ældre, så har man de her samtaler, og finder man, ah, okay, jeg er derfor, derfor er jeg sådan der, derfor er jeg sådan der, derfor er jeg stadig på grund af min far, derfor er jeg sådan der på grund af min mor. Det var bare, ja, Ram, du har det på et tidspunkt, hvor du tænkte eller du ved... Jo, jo, der var sådan noget i... Jeg... Heldigvis, jeg synes selv, at jeg havde luret den tidligt. Ja, yeah, okay. Uh, jeg fik sådan noget, og det er sjovt, jeg havde en lang snak med min mor om det, som jeg var mm helt -hmm. muligt spirituelt, men det 28. år er mm -hmm. først der, du begynder at definere det her liv. Okay. At indtil det 28. år, der repræsenterer hver år en reinkarnation. Det kan man tro på, eller hvad? Sådan noget. Shit. Men omkring 28-30 der gik det op for mig, at da min far var den alder, der havde han en dreng på fem. Mm. Og det vil sige, så havde jeg et andet pejlemærke, der hedder, der blev 33. Nu er jeg ældre end Jesus blev. Mm -hmm. Og det gjorde, at jeg kan ikke opføre mig som en idiot, <laughs> fordi det ville svare til, at min far havde gjort noget stupidt af lort, da jeg var syv. Ja, yeah, okay. Og endda også i forhold til det, jeg så mig, at yeah. det, det der selfie helvede, yeah. jeg tænkt. Jamen, hvis jeg gør det nu, sidder og tager en selfie, mm. jeg skal lige se godt ud, ja. så finder jeg det rigtig fint, og nu ligger det ud til nogle mennesker, jeg ikke kender, i håb om, de kan lide det. Mm. Det vil svare til, at jeg i en alder af, hvad er det så nu, 16, var kommet ind ad døren derhjemme, og har set min far gøre det, så var jeg ikke blevet den mand, jeg er i dag. For så mener jeg, der er en ja, energi, der godt, er en jeg. eller anden uh, uh, usikkerhed forbundet med det for mig, hvor, nej, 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 han, han hvis du mand... så din far gøre det, ville du ikke være sådan, som du var. Ja, nu, ja jeg hvis forstår, du var det 16 år gammel, du kom ind ad døren, din far han sad og lavede dogface til min telefon. <laughs> Hvad du det Nej, men der var noget, hvor jeg begyndte at sammenligne mig selv med, nej, men, hvor, hvor var han hen? Mm. Hvilke Hvad Hvad ting jeg, gik han op? i? Hvad ja, for, ting snakkede jeg han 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 havde ting hvert han Jeg kunne også have gjort det med min mor, ja, ja. Men, men der var et eller andet, okay, ja, der er noget, jeg er blevet installeret i mig, som er helt gammeldags, men mm. jeg skal være forsørger, jeg skal tage mig af min familie. Mm. Fordi min far som langtidschauffør, det var sådan, jamen, han er aldrig hjemme. Mm. Nej, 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 men vi har taget over hovedet og det har jeg tilskrevet alverdens værdi. Mm. Du ved, om jeg så ville ønske, at han havde været der noget mere, og det er pisse lige meget, fordi mm. det her sådan, verden er, og det er det, en mand, han skal gøre. Mm. Det, jeg har taget med fra min barndom. Mm. Og det, det, begyndte jeg allerede med der. Så okay, men jeg, har, det, jeg havde ikke barn, mm. men når jeg får et barn, mm -hmm. så skal jeg forsørge det. skal, jeg skal arbejde ikke bare for mit eget ego. Mm. Ikke bare fordi det er fedt at stå på scenen og tage sig i skridtet, og der er nogle piger, der jubler herovre. Nej, nej, det her det skal give mening mm. for en familie. Mm -hmm. Og jeg tror, at det var der så var det sådan. Uh, det var omkring den alder også. Mm -hmm. Og så er jeg bare gået ud af den vej på en eller anden måde. Tror jeg. Ja, Det. Altså, jeg, jeg er pisse egoistisk jeg er rigtig narcissistisk. Og lige så snart jeg står inde på scenen, så tænker jeg, åh, ja, det er mig. Ja, ja. <laughs> ikke? Men, men det er sådan, i alle andre aspekter, der skal det her fungere som det. Men det er jo også rap og konkurrencesport, og det det, du bevæger dig i. Og du, du, skal også hive dig selv op. Der er jo ingen andre, der kan hive dig op i sidste ende, jo. Ja, ja. ja men det er rigtigt, jo. Og så er der også stor forskel på selvtillid og selvværd, kan man sige. Jo, jo. Simpelthen. Men det kan vi altid have en anden snak om. Hvad hedder det? Så intro, starten, rejsen. Liam, irsk far, dansk mor og husv. Hvad er det korte svar for, hvad det betyder for dig? Albummet er jo rimelig meget. Jo, jo, men det er... Hey, vi, du, vi er stadig jo, men det, her, det, det, det er stadig de mennesker. Det er stadig... Øh, øh, der er en, øh, noget video til mig og Smiley, som er at jamen, det er skudt i et kælderrum, der fungerer som, som frisørsalon ude i Gellerup og nede foran vores gamle ungdomsklub i Bisk. Han har tjent her. mange penge i corona, tænker jeg. Ja, men han havde det fint. Du. Han, <laughs> han, sælger også fugle, jo. Men, okay. Nej, men det var... fugl. Nå, det var det, jeg så i, uh, det der. Ja, ja. Var det der noget? Ja, ja. Det ja, Men det er sådan, uh, for mig var det mere, at da pladen opstod, hvor det hedder, jamen, da jeg startede med at rap, der følte jeg jo, at jeg stod på mål for alle mine venner. Der var ikke rigtig mange af dem, der rappede. Der var ja. ikke nogen, der fortalte vores historie. Altså, det er et samme udgangspunkt, mm. alle rapper har. Mm. Der er ikke nogen, der kender det rigtige herfra. Ja. Det er sådan noget shit. Ja. Der havde jeg det samme, og der var sådan en, okay, men de mennesker, jeg følte, jeg talte på vejen af, det er stadig mine venner. Mm. Det er stadig dem, jeg ser med, men vi er voksne mænd. Mm. Det er folk med firmaer og hus, og øh, succes, nogle folk har oplevet det modsatte. Jamen, det er os, jeg taler på vejen af. Mm. Og der blev det til sådan en, okay, men det er det, Aarhus V, vi vokser op i. Mm. Fordi i dag er det noget helt andet. Altså, vi vokset op i en bydel, hvor der faktisk ikke havde boet nogen rigtig før vores generation. Mm -hmm. Så alle var i samme båd. Mm -hmm. Hvis jeg tog i byen, og der var problemer, at jeg skulle bare have øjenkontakt med en eller anden ufagælder. Mm. Han er på mit hold, fordi jeg er på dit hold. Og, mm. og i dag er det sådan noget gruppering, sådan noget, men det mm. var det ikke dengang. Så på den måde, så er det sådan, det er måske sådan lidt øh, nostalgisk, men mm. i virkeligheden er det, okay, men det vi var en del af, det er vi stadig en del af, for det er den attitude, vi møder hinanden med. Ja, yeah, jeg og det har været, det har sådan været alt betydende for mig, det der med mine rigtige venner, det er de her mennesker, har altid været Men når du siger det der med at stå for mål, så kommer jeg til at tænke på, at så kigger jeg lidt på mine noter, hvad jeg har skrevet, fordi jeg kan huske dengang, da jeg var ung, der er jo ikke overdrevet, jeg tror, der er ni år mellem mig og dig. Ja, det er omkring. Ja, ja. 41 og 32, jeg fylder 33. Så jeg kunne jo godt huske dengang, at når man var on the block, og man yeah. ikke lytter til dansk rap, og man synes dansk rap var til krig. Det var bullshit, ja. Yeah. <laughs> bullshit! <laughs> Men du skal være heldig her, okay? Fordi LOC og dem kunne man godt lytte til. Det var sådan der, det var, det var sådan, ah, okay, de er gode nok, de der. De der, de er gode der. Men dansk rap, det lytter man kraftigt med ikke til. Og det kan bare på. det problemet er bare, at, ved, altså nu om dagen, yeah. der er det sådan der, fordi der er kommet penge i det. Yeah. Så er det blevet sådan en ting, okay, jeg vil gerne være rapper. De unge vil gerne være rapper. Mm. Og de vil gerne, du ved, også fordi der kommer social media, der kommer dit de, that, du ved, lige pludselig er det ikke kun, det er ikke det der med at være kunstner, no, det der med kun. Det er Men det er det der, det er en hustle. Du yeah. okay, jeg har hørt ham, at han har lavet en mil her, eller det der, bla, bla, okay, så skal jeg også. Men dengang, der var der sådan noget, folk grinte jo folk, der var rappere. Og det kan jeg tydeligt huske, fordi det var sådan noget... Hvad kan jeg har med herovre? Har man der begyndt at rappe, tror du, du og sådan noget, ikke? Men så nu du siger, at du stod på mål for alle de ting, og da du kom frem og sådan noget, kunne du huske den tid, hvor det var sådan et... Altså, hvordan havde du det? Fordi på den ene side, så var det sådan lidt, okay, det var det, du ville, og du var yeah. bare... Du, men på den anden side, var folk bare sådan lidt fjernet ham, der fremmede, du Altså, det var, altså, ja, men, det var, nej, tid, var... Men, Måske var det anderledes i Aarhus, fordi I har også altid været lidt anderledes i Aarhus, du Det var altid west side, og Jamen, I var lidt var, mere... Det skulle være west coast, det hele. Ja. Men det var jo ikke ind i Aarhus. Nej, nej, nej det, okay. Men det Der, mener, der var en hip-hop-scene, det har der været mange, mange år. I Aarhus ja. var den sådan lidt øh, jovial. Det var sådan lidt øh, skørt, lidt skægt. Ja. Øh, og der var ikke så mange, mange der ligesom var sådan noget uh, truth storytelling uh, ting at sige, så det vi ligesom gik i gang med det, der var det jo vi følte jo folk fra København, de kunne bedre lide os end folk fra Aarhus. Aha. Altså det var bare vores fornemmelse, yeah. hvor det så var, at når vi skal ind og spille herinde, fordi det her det er, vi er fra den her by, men der er ikke nogen der fortæller vores historie, fordi I finder på fake scenarier i har underlige uh, navne, som uh, er en karakter og altså noget Jamen, det, vi skal fortælle om, hvad der foregår herude. Mm. Og det første, der skete, var, at vi fik at vide, at vi prøvede at være gangster, for sådan noget, det sker jo ikke i Danmark. Mm -hmm. Hvor hvis du hører teksterne nu, så ud i dag. Så mm. Der skete ikke noget her. Mm. Det var ikke så et overdrev og sådan noget. Mm. Ikke? Så det var sådan noget med at føle, at man stod på mål for det, og så var der alle de overbærende typer, vi skulle skyde en musikvideo, kan jeg huske. Lige pludselig står der 50 mennesker i en eller anden tunnel nede under Silkeborgvej. Og det er sådan en halvdelen af dem, de er der bare fordi, jeg har fået at vide, at Rani's bror han er med i det her år, og nu skal jeg stå her, du ved. Ja. Fordi det var lige præcis, en rap, der var ikke nogen, der havde tjent mange penge på rap. Nej, nej. Altså, du, øh... Det er sjovt, hvordan pengene lige pludselig ændrer og opfandt som, hvad der er. Ja, men så er det sådan, ved... at nå, okay, nå, det må gå godt. Ja, ja, altså, jeg kan huske, den gale post, der jo har lavet alt muligt i USA, blevet røvrendt, af det ene og det andet, hvad fanden ved jeg. Men de har lavet spændende op til lige, og den næste plade, de lavede, der startede deres første single med, jeg vil lave en mild der. Mm -hmm. Som om, if this shit happens, mm -hmm. det jeg har jeg tænkt mig at gøre. Hvor i dag, da der er det jo sådan noget, Jamen, jeg skal have et forskud på 800.000, og fuck mm. om de recoupes. Altså det hele er blevet sådan noget, <laughs> yeah, yeah. jeg kan tjene penge, jeg kan tjene penge, det er blevet en hustle. Yeah, yeah. Og desværre har det jo gjort, at folk ikke er musikere. Præcis. De er bare nogle dudes med en hustle. Der laver en single på Spotify, som skal helst ryge højt op. Men, men det er det, jeg synes, der er sjovt med, at det blev en hustle med rap. Mm. I virkeligheden blev rap dengang, måske, i hvert fald i det eh, miljø, jeg kom i, mm. set på ligesom breakdance bliver set på i dag. Ja, jeg forstår. Man forestiller at breakdance kunne gøre dig millionær. Ja, eller, altså, at, der, der... eller hvad med den her ved med, at folk kom ud med nogle ting? Ja, jo. Men altså, altså, de, de havde du... alle mulige ting, de skulle ud de Jamen, skulle du skulle kan se, papir, hvordan folk skulle... kiggede på jer her. Ja, jeg lige præcis. Ikke? Altså, du, når, du laver noget, der ikke er forventet. Hvad ja. fanden snakker du om? Er du digter? Altså, ja. ja. Og det, men det er det samme, med, med når det er udgangspunkt i hiphop, det er breakdance. Altså, jeg kan huske, at ja. uh, Daniel uh, Sonic, mm -hmm. han kom til Battle of the Year, ja. uh, det store breakdance uh, nede i Tyskland. Det var lige så vildt for, for os, mm. som hvis der var en rapper, der havde... Feature på en eller anden amerikaner. Ja, ja. ja. Eller da Noyes, han vandt øh, verdensmesterskabet. men det var sådan noget, okay, fuck, man, det er det her, det handler om. Ja, ja, ja. Det handler ikke bare om, øh, om jeg, jeg, jeg lægger noget med på Spotify. Forstår? Ja, <laughs> altså, jeg forstår godt, hvad du mener, og det er ærgerligt også, fordi du ved, det er jo sådan en snak, vi kunne have uh, snakke om i fem timer, hvis det skulle være, fordi ja, ja. du ved, jeg er også nødt til, fordi jeg kom ind, da jeg lavede det, jeg lavede i 2011. Ja. Og set... Helt nye generation kom frem, hvor det var cypher-video, det var rap, det var bars, så jeg kan jo rigtig godt lide rap og bars og yeah. alle de her ting og sådan noget. Men det sjovt, det, der, du siger med med penge og, du ved, Jeg kan jo godt se igennem, hvem er en kunstner, hvem laver det her, yeah. hvem er en øh, en rapper fra gaden. Yeah. Det er, så ligesom for eksempel, hvis du tager UK, hvis du tager yeah. Fredo for eksempel, ikke? Han er jo ikke en kunstner. Han er jo en gade dreng, der blev rapper fordi yeah. han har image og at går du og har, kan fortælle nogle historier. Og så har du Dave. Ja. som er en kunstner, jo, og jo. de to laver musik sammen gode venner, men det er to vidt forskellige, jo, jo, men det er, æh, jeg vil ikke engang kalde ham artist, du ved, fordi at det er girl rapper, ja. og det, det er en rigtig, altså en fucking kunstner. Det er en eller anden, der har tænkt over, hvordan han laver, ja. du. Men, men det er altså, det er jo... Men det er ikke, fordi alt, det ene udelukker det andet. Nej, al altså. musik har sin gang på jorden, ja, ja. altså der findes ikke dårlig musik, der mm. findes smag, det, sådan er det, der findes dårlig musik. <laughs> jo, men det er din smag. Nej, jeg Fordi mig. der sidder en eller anden tøj og hører Baby Shark et eller andet sted. Ja. Ja, ja, jeg ved det godt. Men for mig er det mere sådan at jeg respekterer musikken og det mm. at være musiker så meget, at hvis du vælger at gøre det, så har du min uforbeholden respekt, fordi mm. det her det er en, en underlig vej at gå ned af. Det kan gå rigtig godt, men det går mm. oftest rigtig dårligt. Mm, det kan også godt rigtig hurtigt op og hurtigt ned. Ja, ja, yeah. men det, det er totalt uforudsigeligt. Mm. Du, du er til eksamen hver gang. Mm. Du har ikke lovet noget som helst. Så jeg har den største respekt for det. Mm. Og det er også derfor, at jeg har ikke noget problem med, at folk ser det som deres mm. Men for mig det, det er det sådan noget, at du, beder mig, du fortæller selv mig, hvor højt jeg skal respektere dig som musiker. Yeah. Så yeah. hvis du stiller dig frem så siger, at jeg er egentlig ikke musiker, no, okay, så behøver jeg ikke forholde mig til det. Yeah, så er det fedt, du har lavet en god sang. Jeg har da også bare sådan en long, øh, sådan long story short, at det er jo også 10 gange bedre for at lave musik, end at rundt og lave kaos på begaderne. Altså. Ja, jo, jo, 100 <laughs> altså, det var, det var, <laughs> jo, jo. på den front, så kan jeg godt fuck med det. Og jeg har jo også <laughs> været en af dem, der har startet, hvis du prøver, at vi skal have rap yeah. til at, også bare dansk rap, men også ny generationer, og det var generelt rap. Var, da jeg startede, du spillede ikke rap i, i på diskotekerne, de du spillede dårligt nok i radio, yeah, med yeah. mindre der var et eller andet helt mainstream. Nu er det jo sådan noget, når du går på Spotify. Altså, så er Jilly større end Drake på Spotify. For så var du mener, ja, jo. Og det er en syg tid og leve i. som yeah. du ved, what the fuck? Så har vi spruller vi lige nogle par år tilbage. <laughs> så var det de samme mennesker, der bare, at du var stor yeah, og og hygget. Yeah. Det der, det der mener så du Så for, for mig, det der med, folk siger, at oh, men nu er det blevet kommunicielt, og nu er det blevet mainstream. bro, det, det der er nice. Jamen, det er fantastisk. Det er godt. Det, ved, altså, det der andet med at oh, holde den ægte. Ja, yeah, man kan stadig godt holde den ægte for stor. Ja. Yeah. Du, ved, Nej, så... men jeg, kan, jeg kan sammenligne det med, ja. der var en periode, hvor alle, der havde noget med rapper at gøre, mm. syntes, at var forfærdelig. Yeah. Og det var fordi, jamen det var ikke rigtig rap. Yeah. Jeg så det som om, at der er 120.000 mennesker, der har været fysisk inde og lægge penge for deres CD, og min den står lige ved siden af. Kunne du vide, hvor mange plader jeg har solgt på baggrund af dem? Altså, de har jo fået folk ind i butikken. Yeah, okay, ja, okay, Der er også nogen, der er gået hjem og tænkt, jeg kan egentlig godt det, er, det der rap, hvad findes der ellers? Yeah. Og så er de gået ud og dyrket det. Altså, det hele hænger jo sammen, forstår du, yeah. hvad jeg mener? Og det er jo den der, jamen det, oh, jamen, det er blevet for kommersielt. Ja, ja, men din yndlingsrapper får noget ud af det her. Mm. Han ligger også et eller andet sted yeah. i det her system. Men jeg synes bare, det er nice, der med, når du kommer ja, ud, og når du går god og bevæger dig, og når du ser reklamer, og whatever. Nu, lige pludselig, rap, det er bare pop. Ja, det er. Og det har jeg bare sådan lidt, det det underlige hate på det, når det i sidste ende benefitter alle. Ja, yeah. Så er det jamen, godt, at der er noget af det, der dit eller dat, eller, <laughs> eller, eller, men hvis du kan huske for, for år tilbage, hvor man, skulle lave en sponsoraftale, hvor de sagde, ah, det var det der, ja, ja, ja. hvor jeg, jeg, altså... jeg, var nomineret til en Danish Music Award i det 2001 eller 2. Der var ingen chance for, at jeg kunne vinde den, mm. eller noget som helst. Og så kommer vi derind, og så kommer, jeg tror, det er Kasper Christensen, der er vært på DMA. Og så går man og siger, jamen, den næste kategori må vi hellere få ud af verden, før målgruppen skal i seng. Og det var rap. Hvor jeg var sådan noget, Hæ? Jeg synes, på mig. <laughs> det, kan, det, kan da, det gør du ikke wow. Jeg tror endda, det var sådan noget Kjell Haik, der kom ud med fubu-tøj på yeah. mig, og med en kasket. <laughs> altså, det var virkelig sådan noget, fuck de det, her. Var med det, folk, det, ja, ja, Altså, ja, ja det her er den mest influerende genre, der findes. Og, ja. ja. det var de pisse ligeglade med, ikke? Shit. Altså, og det er jo det, altså, hvad? rap har ikke nået at gå en hel generation igennem. Nu begynder de at dø, alle sammen. <laughs> hvad ved... tænker du på? Jamen, alle, alle de gamle legender. Nu begynder no. de, uh, du ved, ikke? Ja. Yeah. Med rock, jamen der, hvor, mange, hvor lang tid har de været her? Det det. Vi har noget at miste de største og få nogle nye. Ja, og så er det jo rap, det der men, du det er også en af de eneste genre, hvor man skal, virkelig skal være ægte, ægte, du Altså som popmusiker, der kunne du jo godt, altså, sorry, du sagde, men Medina kan jo godt gå og lave 25 sponsorater på et år, og der er ikke yeah. nogen, der siger, at hun har solgt ud. Nej, nej, nej. Så, du var, ja. altså, du, du, du <laughs> det var jo, okay, det var, var jo, hvad skal vi sige, men dengang, okay, hvis man laver et eller andet, du var så er det sådan, hvis, men, men det er også derfor, det giver så god, øh, god point den anden vej, for eksempel, du kan se, med Mercedes laver A$AP Rocky, ja. Hennessy laver Nas, du så det her med, at de skal også forstå, at hvis du laver noget med urban rap, ja. så især nu om det, så ja, koster nu, ja. det bare mange, Penge, det og, og det, penge. Og, og, og det men, er også, de køber sig ind i noget, som du ikke kan købe for penge. og Præcis. Det er, det er autenticitet. Og, og det, det er derfor bare grunden til, at jeg siger det. Det er bare for, hvis nogen hører det på dine marketingbureauer, så er jeg godt nok træt af de priser, de kommer. <laughs> så det er bare lige det. Det skal du huske. Det er fordi, der står altid en eller anden tos, der lige er begyndt at gøre det til halvdelen prisen. Og det er et kæmpe problem. Jeg skriver også <laughs> på, på Twitter for noget. <laughs> et eller andet med, jeg kan ikke huske, hvad det var, med et eller andet med, hvem er det af jer, der underbyder Marco? Yeah. <laughs> Bare sådan, du fordi at, yeah. ja, ja, det er der. Nej, men det, det er det frie marked. Det er sådan yeah. noget. Du har, du har været her i to årtier. Ja. Yeah. Hvilket er kæmpe sindssygt. Altså sådan, øh, man siger i fodbold for eksempel, at det sværeste, det er at være consistent. Ja. Yeah. Du, du kan, det er nice nok at være varm i to sæsoner, det er easy nok. Ja, ja. men kan du blive ved med at være ligesom Messi og Ronaldo, du ved, og bare blive ved med at af hver sæson? Ronaldinho var også den vildeste fodboldspiller, men han ja. var det måske var det i tre år eller Desværre. eller Desværre kun. Det er det. Ja. Så du ved, hvad, er, hvad er din nøgle til, øh, til den her succes? Tror du? Jeg tror, det handler Jeg vil bliver ved med at snakke om det, men jeg tror, det handler om at finde ud af, om du er musiker. Mm -hmm. Altså, mine to første plader, er meget rappet. Mm. Tredje plade begyndte for mig at blive et spørgsmål. Jeg var ude at spille. Dem, ham, der står der, er hiphopper, men det er hende der ikke. Mm -hmm. Men det er den her forbindelse, det handler om for mig. Mm. Det handler ikke om at leve op til dogme, mm. hvad der er ikke det ifølge rap. Og mm. Det handler om, at det her musik, mm. det er mit ærlige udtryk, mm. og hende der kan genkende, så er det jo lige meget, hvad hun dyrker. Så der blev det et spørgsmål om at lave noget, som, som fodrer den energi, mm. Og lige så snart det blev det, så blev jeg nødt til lidt at stille mig uden for også at være hiphopper. Jeg blev nødt til at være musiker, og hvis det her skal være noget, der giver mig noget på lang bane, så skal jeg jo ikke løbe rundt og følge en trend, eller lade mig hemme af, at du ikke må synge, øh, synge din omkvæd, eller du kan ikke lave noget med, med et pop-act, eller et eller andet pæs. Mm -hmm. jeg, jeg skal gøre det, jeg synes, der føles rigtigt for mit udtryk. Mm -hmm. Og det resulterede i, heldigvis, kan man så sige at folk også synes, plade nummer 4 var spændende. Mm. Og så var det ligesom mit pejlemærke. Og så er der jo reelt set i musik, <coughs> alle folk ser sig selv efter et år eller to, hvor det er gået godt, som etableret kunstner. Men etableringen kommer den dag, hvor hele branchen kollektivt er enige om, at dig slipper vi ikke for. Du har udmærket det så meget de sidste 10 år, at det kan vi aldrig tage fra dig, og dit publikum vil stadig høre dit pis. Mm om 20 år, når noget andet er populært. Mm. Men det, der sker, der er, at du bliver bedt om at sætte dig hen ved siden af Thomas Helmi og Sanna Salimonsen. Og så ringer vi, når der er nogen, der skal uddele en pris. Fordi du er ikke der hot shit. Du er ikke årets nye navn. Øh, vi kommer ikke til at skrive, det går godt for dig, for det har vi skrevet. Øh, du skal virkelig præstere. Det skal faktisk helst gå dårligt for dig, så vi kan skrive comeback. Nej. <går> Når forstår, du mere, ja, det men er... du mener, ja. Jo, men, men i den der etableringsting mm. ligger der også, du kommer til et punkt, hvor du bliver tvunget til ikke at gå efter forsider, guldplader og statuetter. Du skal, du skal fokusere på det, der virker for dig, og det er musikken og de mennesker, der, der tager imod den. Og det handler ikke om alt det der. Det er glasur, men det kan ikke bruges til noget, hvis kagen er lavet lort. Så du skal dyrke din kage. Yeah. <laughs> og i det ligger der noget i, at så begynder du, at... uden at tage store ord om mig selv, men så du forsøger at lave noget der uden for kategori. Yeah. Det er lidt lige meget, hvad der foregår lige nu, for jeg laver det her. Yeah, okay. Og det tror jeg er succes. Det er i hvert fald succes for mig. Jeg tror, der er nogen, der vil synes, yeah, det er ikke... Ja, Der er man også kunstnerisk yeah, okay. og, og musikalsk, At det handler ikke om at være... Uh, som vi snakkede om tidligere. Det handler ikke om, at jeg skal have fat i en feature, der gør, at jeg nu er aktuel mm. igen. Mm. Når jeg er aktuel i kraft af det, jeg har bygget op, mm. så er der folk, der kommer og går. Der er nogen, der ikke gider høre det nye shit. Der er nogen, der gerne vil. Mm. Uh, du rammer et punkt, hvor det ikke er tøser, der skriger efter dig på gaden, men en der går hen og siger, må jeg tage et billede? Min mor elsker dig. Mm. Uh, du, <laughs> der kommer ligesom et skift i tingene, ikke? og så er det jo sådan noget med jamen, hvad hunger du efter er det bekraftigelsen ja. eller er det det at her står et ungt menneske der ser dig som noget specielt fordi du har betydet noget for hans mor mm. du ved altså ja det ændrer sig sikkert også man jo tider. man finder roen i det så men, det hele ikke er så noget men når du så taler om succes som man nu gør i rap Yeah. Det gør du også på pladen, og du, nogle gange skal man lige vise, hvor store balls man har, og hvad man kan, og hvad man har gjort. Det er jo en rap-ting, det er konkurrence-ting. Det, yeah. det siger sig selv jo. Men uh, når du taler om succes, hvad er egentlig succes for dig? For mig er det sådan noget, uh, det lyder sådan meget uh, hippie yeah. Men jeg ramte et punkt på et tidspunkt, jeg ved ikke, hvornår det var. Jeg tror, jeg var nogen af 30, uh, hvor jeg begyndte at handle i mit eftermæl. Det, det ene ting er fint, det er succes. Der er noget, jeg har etableret, der <coughs> jeg skal virkelig fuck op for at ødelægge det her. Mm. Men det er faktisk vigtigere for mig, hvad det er, det giver om lang tid. På, på Ekokammerpladen mm. var det største succeskriterium, at om 10 år er jeg sikker på, at der er en eller anden, der laver en coverversion af en af de her numre, der bliver stor. Mm -hmm. Det er mit eftermeld. Et eller andet. Ja. Yeah. Så succes... Eller de tager det op i skolen og begynder at flukne et, et, pæle eller noget omkring emnet, ikke? Jamen, det har en værdi andet end alt det der fluffy ja. shit, ikke? Ja. Øh, og så tror jeg med succes... Jamen, det lyder totalt højpandet. Ja. Men du kan give mig 100 millioner nu. Mm. Jeg vil stadig spise det samme mad, bo i det samme hus, køre den samme bil. Det vil ikke være... Og oh, så sker det der. Jo, jeg har lovet mig selv, hvis jeg nogensinde bliver sendt millionær. Hvis jeg nogensinde får 100 millioner, så vil jeg købe en Rolls Royce Rave, fordi jeg mm. synes, den er fed. Yeah. Men til den tid er den sikkert billig, fordi den er uddateret. Der går lang tid, det er ikke yeah, lige nu. ja, yeah, yeah. Men der er succes, er, jo, det er jo noget andet. Det er jo ligesom, alle skal have deres Rolex. Jeg har aldrig gået med ur. Det siger mig ikke så meget, men det koster cirka det samme som et Rolex. Og sørge for, at dit barns stamceller bliver opbevaret i en stamcellebank. Mm. Så det har jeg, men jeg har ikke noget Rolex. Mm. Og så er spørgsmålet, hvad succesen er. Fordi Rolex'et kan du ende med at sælge, eller det går i stykker, men du ja. har investeret i din barns fremtid. Eller du bliver blive ribet for det. Ja, præcis. <laughs> det er derfor, jeg har den her. Jamen, hey. Den her, der kan du se alt muligt. Jo, det er ikke der, kun igen. tiden. Og hvis den bliver ribet, så er den ikke så dyr. Nå, <laughs> Nå, nej, nej, nej. Hey, hey, Nogle går med ur, fordi de går med ur. Ja, ja. For mig har det bare været, at det, det, det udmåler ikke en succes for mig. Nej, nej, jeg forstår. Altså, og, og uden, at Derfor det er det spændende og... at høre om det, fordi du ved, når man finder ud af, som du har jo fået pengene, hvad er alle mulige steder, som du har drømt om? Du har oplevet alle de her ting, set hele verden, du har rejst og Alle de her ting, som når man sidder der og uh, ikke har yeah. særlig mange ting. Det var også det, der slog mig, da jeg var i Afrika for eksempel. Hvad er det egentlig? Altså, hvorfor er de glade? Altså sådan, for så også den samtale skal vi ikke gå ind i, for den har jeg haft med min ven, som er også fra Afrika, hvor vi bare begyndte begyndt at snakke Noget af det vigtigste var, at øh, socialliv, især under corona, hvor vigtige en ting det er, mm -hmm. og hvor meget det egentlig er at have, hvis du har socialliv. Yeah. så noget med ensomhed af en langsom dræber, for eksempel. Og I Danmark sender vi folk på øh, plejehjem og sådan noget. Helt den der. Yeah. Du, nu hvor nu du hvor jeg drejer den hen, og sådan noget. Men succes, for eksempel. Yeah. Og derfor er det dejligt at spørge dig om det, fordi at du har jo prøvet mange af de ting. Og jeg tror også, det er vigtigt, når du fortæller det på den måde, du gør, at folk så måske lige stopper op, når de hører det. Så okay, sygt nok. Så alle de der ting, jeg egentlig stræber efter, er jo egentlig ligegyldigt, hvis ens værdier og de ting, man har, ikke er sunde og raske. Jo, men det handler om, hvor fokuset ligger. Det, mm. det er også derfor, jeg tænker, alle dem, der ligesom starter ud, bryder igennem, de laver all the dumb shit. Ja. Det skal du. Ja, det, ja. Det er meningen. for at finde ud af ligesom. Jo, jo, men hey, hvis du ikke gør det her, så får du ikke udlevet drengedrømme. Nej, nej, nej. Forstår, mener jeg? Ja. Men, men jeg har sådan noget, jeg, jeg tror i lang tid var min øh, succeskriterie, det var økonomisk frihed. Ja, ja. At okay. jeg kan vågne om morgenen, og hvis jeg har lyst, så kan jeg tage øh, til socialerne. Ja, og så finder du den økonomiske frihed, den rammer rimelig godt, ja. du behøver ikke arbejde man nogle par år. Så får du et barn, ja. og så bliver det lige pludselig, okay, hvad fanden handler det nu om? Nu handler det om, at hvis jeg nogensinde siger, far, hvad er en arktis? Så kan jeg sige, pak din task. Altså, ja, okay. altså at give noget videre. Mm -hmm. I virkeligheden, så er det fornemmeste, jeg kan gøre i livet, det er at give min søn mulighed for at realisere sig selv, hvis han skulle vælge at gøre det. Altså det er. Jeg kan ikke tvinge ham til noget, jeg vil ikke tvinge ham til noget. Mm -hmm. øh, men jeg kan, jeg kan forhåbentlig øh, stå ved siden af, når han selv gør det. Mm -hmm. Og der er et eller andet i det, okay, hvad skal jeg så bruge for at gøre det? Det aner jeg ikke, men det er i hvert fald ikke Rolex. Nå, nej, nej, <laughs> <præcis>, det, <her laughs> det er også det samme, altså, det er det samme, jeg siger med hensyn til penge, som faktisk er det, det næste, jeg vil snakke ja, ja. lidt med om, fordi at, uh, hvad er du værd jo, ikke? Uh, ja, for corona, du ved. <laughs> uh, men nej, jeg har, altid, jeg har altid sagt sådan her, om jeg har om jeg har 5 øh, millioner på min konto, eller om jeg har øh, 100.000. Ja. Okay, det er stor forskel, men du ved, forstå mig ret, penge, jeg, har det, jeg har det sådan lidt, Penge, det betyder noget, hvis det er, du ikke har dem. Yeah. Og hvis du har dem, betyder det ikke så meget, for det kommer ikke til at ændre min fars dårlige vaner. Wow. Nej, nej, han kommer det stadig er... til at ryse mig, han kommer stadig til at tage på dæk og drikke en bar af dit de og dat. han kommer stadig til at være en sted yeah. i serber, han har også virkelig mange gode sider, jeg elsker ham rigtig meget. Men yeah. hvis jeg havde penge på lommen, så ville det faktisk forværre alle de ting. Ja, yeah. så ville Som... du... og det ligesom sige, hey, Det du... det, vil folk, komme ikke... det, til. det, folk faktisk måske, nogen kommer aldrig t... nogensinde til at forstå det. Nej. Men jeg tænker, at der er meget sundt af rest. Det må være tak til mine venner, familie og forældre, at de på en eller anden måde har fortalt mig underliggende det, fordi at hvis jeg havde de penge, så ville det stadig ikke stoppe min penge. Det, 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 det går ikke ind og fjerner. De indre ting helt ind i folks nej, nej. whack-sider, dårlige sider. Du ved. Det kan gøre en masse ting lettere. Men det, men det er ikke fordi, at penge, du ved, det gør et eller andet. Wow, altså, jeg har haft mange penge på kontoen, hvor jeg har været Down yeah. i lorten. Og så har jeg haft ingen penge på kontoen, hvor jeg har været fucking glad, sol og rask. Yeah. Altså, og har haft det fantastisk. Øh, men som jeg sagde også fra start, at hvis du ikke har penge, så betyder penge meget. Yeah. Altså så 100 kroner fucking meget. Yeah. Men hvis du har, så er det ikke det, der afgør, om du er succesfuld eller lykke, eller whatever, alle de her ting. men ja, Så det bedste, det er at sørge for, at du på plads og har det godt uden dem. Ja, præcis. Og så er det en forsydelse af tilværelsen, og der mm. er nogle ting, der bliver nemmere med det. Mm. Men de ting, de, det er man jo slet ikke, hvis du ikke har det godt med dig selv. Nej, altså, fordi så... i sidste ende, så stræber du også efter mere, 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 mere. Ja, ja. Og i sidste ende, så du får, altså... Så har en bil fire hjul, så du får, den kører fra A til B. Altså, det, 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 er, det, er sammen... det, er lige meget, hvad det er for en. Det handler om det, så når du skal lige tænke om, okay, skal jeg have det luksus, mens jeg gør det her? Er det en prioritet? Eller, altså, ja. <coughs> men jo, men... men, men tracket, hvad du vil. handler jo egentlig om, at det er ikke er det der lort, det handler om. Det du er du hvad du er som person det er yeah. fint du har alt det her yeah. men hvad, hvad, hvem er du som person yeah. jeg dømmer ikke en person på hans uh, indkomst eller hans penge eller noget som helst. jeg bedømme ligeglad. Mm. fordi jeg har mødt rigeligt med mennesker med rigtig rigtig mange penge der er nogle fucking idioter de fleste er. Ja. Ja, sorry. <laughs> Nej, men det fordi, næthole, når du, du begynder at få <laughs> begynder at få flere penge og begynder at blive mere svært det så begynder folk også der dårlige sider begynder at komme frem jo. Jo, jo, men jeg har også, jeg har også mødt folk, som, som har ekstremt mange penge, hvor alle fordomme siger, at uh, det er nogle yeah, ja, hvor det her det er nogle af de mest hjertevarme mennesker jeg har mødt. Selvfølgelig. Ikke? Så det er mere jeg en idé. Jeg bare største. Men det der med at fjerne hele det der øh, ting, at i virkeligheden, så synes jeg, at essensen af en person er jo, øh, hvem du er som menneske. Mm. Ligesom du sagde, du var i Uganda, hvor de dømmer dig for, hvordan du behandler dem, når du kommer ind ad døren, ja. ikke hvad du har taget med, og ikke hvem du er hvad her. Er, eller? Hvad jeg kan, nej, du, jeg var ikke Druks dernede, ja, men jeg var det, er, Daniel. Jo, ja, men du, det, altså, er, det er hele, altså, den, hele den ting, hvad... Ja. Det var også til gengæld en dag, hvor jeg bare stod og smilte og fik lidt tøj, af glæde, hvor det sådan lidt, wow, hvor er det egentlig nice at være her og blive bedømt direkte ud fra øh, ens personlighed og hvem man rigtig er. Hvor man nogle gange i Danmark godt kan få at vide nogle irriterende ting, som man tænker, okay, det her, det er hvad jeg føler inderst ind af mine gode sider. Ja. Men man får at vide, fordi man bor i et samfund, som er sådan lidt, ja, der er alle mulige andre ting, eller du ved, man fylder meget, whatever, Nå, fuh, du ved ikke. Yeah. Så, så var det bare rart at få den der. For det er den oprigtige, ægte anerkendelse. Og yeah. det er også den anerkendelse, man burde søge efter. Fordi jeg kan da heller ikke komme udenom, at selvfølgelig du, søger man alle mulige underlige anerkendelser, uden man yeah. selv tænker over det, som i sidste ende faktisk på en måde er whack. Men man kan ikke gøre for det. Du, nej, nej, men det... det er sådan en... Det er noget ja. i ens barndom, sikkert noget i ens dit, noget i ens der, et eller andet. Ja. Du ved, især i den kultur, vi kommer fra, og det miljø, vi er opvokset i og sådan noget. Jamen, der er noget så vil der altid man, være man synes, ja. noget, der ligger dybere end dybt. Ja, ja. Og som er svært ved at lægge fra sig. De emner behøver vi ikke at komme ja, ind, nej, ind på. Men okay, det er... så hvad er du værd? Yeah. Øhm, jeg vil snakke lidt om det, jeg havde sådan et spørgsmål sådan, Hvordan har du det med penge og sådan noget, og sådan noget men, Har du oplevet at bruge flere penge end du havde Det har, du, det har jeg hørt dig rappe om Tror jeg også, jo, i de gode gamle tider Hvor man skulle sove på sofaer og alt sådan noget Jo jo, men jeg har, jeg har prøvet at have Mindre end nul ja. øh, Livet forsat mm. øh, Det ene og det andet ja. Jeg synes Mit forhold til penge er, at jeg synes faktisk De er sjovere at tjene, end de er at bruge Sjovere at tjene, end de er at bruge jo, jamen, fordi at hvis, hvis det kræver et eller andet at gøre, så er det jo noget, du skal præstere. Mm. Og det er noget, der, der giver mig en form for fysisk gørelse. Ja. Jeg har sådan... fire spørgsmål der minder lidt om hinanden, ikke? Jeg prøver ja. at dreje den ind til et. Okay, okay. okay? <laughs> hvis du kan huske dem. Ja, men jeg prøver. Den ene ting, det er, at du siger på, på tracket. jeg ligger med de penge, for det er ikke min. Yeah. Så, så må jeg bare lige tænke om at jeg tror at det er det du mener som jeg tror du mener og så tager vi det næste øh, om der ikke mangler nogle gang nogle, øh, nogle rådgiver til artister med deres penge fordi du ved mange mennesker sådan yeah. noget artister sådan hvis du skulle sige til din young Jeezy Aarhus hey der findes altså noget der hedder 360 deals, der findes altså noget der yeah. hedder Advanced lad mig tage den for høj du er økonomisk rådgiver, og nu tænker label folk her og bag i. Du er ikke være med at stille sådan nogle her spørgsmål. Fordi det skal de bare ikke vide en skid om. Men ja, ja. Øh, det er jo lidt du, som at gå i banken nogle gange og gå op til label. Men til gengæld, hvis det går godt, så er det jo godt for alle. Og sådan noget. hvis det ikke går så godt, så er det ikke så godt for label. Men det er heller ikke måske så godt for dig, fordi så skylder du måske nogen på nogle steder. Men øh, i Sverige er det ret interessant, fordi der er rigtig mange, der er independent. Ja. Hvilket er helt vildt interessant. Så jeg drejer den sådan lidt rundt, og grund til, at jeg nævner alt det her, det er, fordi jeg hører den linje, der hedder, jeg er lige med de penge, fordi det er ikke min. Ja. Jo, jo, men det ligger... <gNext> det, det, det er sjovt, du siger, det, det er sjovt med alt det her med... Nu drejer jeg den hele vejen rundt, jo, jo, og vi kan men godt gøre man, den kort. Nej, nej, men hvis vi tager udgangspunkt i, uh, uh, hvorvidt jeg kan rådgive nogen. Ja. Det er jeg ikke sikker på, at jeg kan. Mm -hmm. Jeg kan komme med, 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 med en, en, en observation eller et eller andet shit. Ja. Men, men, men tingene er i konstant øh, ændring. Ja. Vi ses. <laughs> Vi ses. Nej, men, men tingene er ligesom, altså alting ændrer sig så hurtigt i musikbranchen, mm -hmm. at hvis jeg sad og forklare et eller andet helt præcist lige nu, så kan det se fuldstændig anderledes ud om et par måneder. Jeg synes, jeg har lært ud fra øh, musikbranchen, du skal finde ud af, hvad du vil give afkøb på, ud fra hvad det vil give dig. Mm. Uh, et eksempel er, at de danske musikforbund uh, lader få din første kontrakt til gennemlæsning, mm. og når du så får den tilbage, så er der gule linjer på alt det, der burde være anderledes, eller kunne være anderledes. Mm. Og når du får den tilbage, så er det ikke et spørgsmål, om du skal gå op til nogen og så sidde og sige, alt det her skal laves om. <laughs> Jeg vil godt prøve, men i virkeligheden, så det du har fået, det er, hvor mange af de her gule linjer kan du tåle til? Og, og i det, der ligger noget i, jamen vi giver alle sammen afkøb på noget. Mm. Øh, jeg tror på at være independent, men det er meget tit, at den snakker om, hvad vil du helst have? Mm. Og øh, hvad passer ti, til dig? Hvad vil du have? 10% af en million, eller 100% af 100.000? Mm. Det er det samme beløb, du ender med nogle gange. Mm. Men herover der er nogen, der arbejder for at gøre det større. Mm. Herover skal du selv trække læsset, og det er ikke sikkert, du kan, uanset hvor godt du gør det. Mm. Så det er noget med, det er ligesom alle andre erhverv, Jamen, der kommer til at være noget, du skal give afkøb på, og så nogle ting, og så kan du have en masse succes, og der er mange, der er drevet af den her, jeg gør det selv. Mm. Og det er fantastisk. Men det, er hårdt. Men det kunne være bedre for dig, for det du laver, for det du holder af, sandsynligheden for, at du kan bruge det i virkeligheden, og stille dig ved siden af en person, du ikke kender. Om det gør de her mennesker nok? Ja. Okay, måske er det godt givet ud. Men det er fordi, vi, vi nåede til det der med, hvad du er. Jeg ved godt, det handler ja. om, at vi snakker om penge, og du, du snakker meget om penge på dit, på dit rap. Altså ikke kun det her album generelt. Ja. Uh, Dave, han siger på hans nye uh, track, hvor han siger, everybody ma made them a meal, yeah. who still got one. Ja, yeah, præcis. Og så hvad mener Ja, yeah, ja. Yeah. Og, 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 det var sjovt med, med rap, og det, var, er altid sådan noget med mål, du, og hvem har dit, yeah. hvem har der kæder, det er altid været, alle de her forskellige, med har bedste bil, hvem bla, bla, og så yeah. kommer corona, hvem har sparet op. Ja, yeah, men præcis. <laughs> Jeg kender nogen, der ikke har. <laughs> <laughs> altså, det var, og de her snakke kommer man bare aldrig til at have, Øhm, bare sådan her. De ligger altid i musikken. Ja, når og så de snakker folk... De, i... de ligger i musikken, men også fordi, at de, nu gør det så ikke gældende for rap, men for alle andre musikere i landet. Mm. De vil helst have, at du tror, at de gør det gratis. Hvad tænker du på hvad? Øh, gør gøre gratis? Spiller. Det er en del af deres... Jeg, jeg kan bare godt lide at spille musik. I alle andre genrer. Ja, okay, sygt. Der er det jo sådan noget, det jo handler om... Jeg står her, fordi jeg har lyst til at stå her, ja, ja. ikke fordi jeg har taget penge for det. Du ved, jeg altså, står godt lidt, øh. hvad de mener, men... Du ja, ved, jo, Nå, men der, der er et eller andet med at fremstå folk eller et eller andet. Ja. Hvor i rap, der er det tværtimod er sådan, at nej, nej, jeg fortæller dig præcis, hvad jeg har fået, <coughs> plus en million, fordi det skal lyde fedt. Du ved, <laughs> fordi det er sådan noget, jeg kan, jeg kan huske, gang der var en, der fortalte mig, at oh, han har lavet en fucking deal på det her, og han har fået så mange penge. Så, Nå, vildt vild beløb. Mm. Og så går jeg et stykke tid, så løber jeg ind i ham, oh, nej, jeg fik så meget, så nævner han et eller andet uh, heroppe. Og så løber jeg ind i ham den der har faciliteret aftalen. Ja. Nej, nej, det var bare det der. Jeg tænker, ja, jamen, hvorfor, ja. hvordan er du kommet frem til det her? Jamen, det er fordi, i hans hoved, der kan han jo også gøre det næste år, så det er faktisk en deal, der kan udmunde i... Alle folk er lige pludselig blevet spekulanter. Ja, ja, det er det, du siger jo. Jo, ja. men det er hele det der, at når du... Når Ja, jo, men penge har en stor betydning i samfundet, i miljøet. Mm. Vi... Jeg ender med at snakke om det, om jeg hader penge eller elsker penge, det er fucking lige meget. Mm. Jeg ved, det er noget, vi forholder os til. Selvfølgelig. Øh, og derfor så fylder det noget. Og så havde jeg ligesom på, hvad du var være. Åbningslinjen, det skulle være, at jeg er ligeglad med din penge, fordi ikke min. Fordi det der med at gå og måle med folk, jeg yeah. er not interested. Yeah, okay. jeg... Det hjælper ikke mig, yeah. om du har det godt eller dårligt. Forstår yeah, du, mener. Jeg tror i virkeligheden på... Lidt ligesom vi snakker med streams eller mm. succes, afler succes. Mm. Jo flere der er lige mig, der har det godt, jo større sandsynlighed sandsynligheden for, jeg også for det. Mm. Så, så i virkeligheden så håber jeg, at det går fantastisk for alle folk, men jeg tror, værdien er noget skal måles i noget andet. 100 procent. Hvad hedder det? Ligesom vi snakker om det her med penge, øh, så er det selvfølgelig, som jeg sagde til dig, når du ikke har penge, så betyder penge pludselig meget. Mm. Der var en periode, du ved, hvor at, øh, jeg havde det rigtig skidt. Hvor at, øh, du ved, jeg gik til alle mulige forskellige fysiske, psykiske undersøgelser, alt muligt. Der var ikke nogen, der kunne finde ud af, hvorfor jeg var svimmel hver dag. Hvorfor jeg var dit og datter. Vi, vi snakkede meget sammen i den periode. Yeah. Øh, og på det tidspunkt, så boede jeg faktisk hjemme hos min mor en periode. Og så lige pludselig, så, øh, så en dag, så, så banker du på vores dør. Nej, så får jeg en sms af en sådan, hey, -druks, hvor du er henne? Så jeg er jeg lige her. Nå, okay, man kommer lige forbi. sådan, ja, okay, det gør du bare. Det er lidt underligt. Øh, men det gør du bare. Åh, for helvede. <laughs> og så, øh, så, kommer der en person og banker på, og min søster åbner døren, og så siger hun, nå, men LOC står foran vores dør. <laughs> og så var jeg sådan, ja, men hvorfor gør han overhovedet det? Og så kom du over til mig, og så sagde du, så gav du mig en kuvert. Og så sagde du, øh, hvad hedder det, fordi at øh, min far havde fundet sådan et ophold eller sådan noget, noget i Serbien, som ja. man kunne komme til, fordi så måske kunne jeg finde ud af, privathospitalet finde ud af, hvad, hvorfor fuck er jeg svimmel hver eneste dag? Ja, ja, ja. Hvorfor er det, jeg føler, at jeg overlever i stedet for at leve? Og da du spurgte mig, da jeg kom ind før vi snart indtil hvordan har du det, så sagde jeg, jeg har det fucking godt. Ja. Øh, og jeg ved godt, at du er den her type, som under alle omstændigheder ikke vil tage imod sådan nogle af ting, men jeg har sådan en ting hos mig selv, som er, at øh, der er ikke nogen mennesker i verden, jeg vil skylde noget. Øh, så jeg har noget med her nede i lommen. Nej, blevet... jeg, jeg, jeg ved godt, du ikke vil tage imod det, <laughs> men der ligger i hvert fald det samme beløb, som du gav mig. Det ligger her tilbage til dig. Og jeg ved godt, at du ikke vil tage imod det og dit de yeah. men der ligger det beløb, som du gav mig. Det ligger der. Øh, bare for, <laughs> for, for ligesom at sige, øh, yeah. at jeg har sådan en ting med at tak, for at du var der for mig dengang. Yeah. Og det er noget, jeg aldrig glemmer, øh, og det er noget, der betød rigtig meget for mig så yeah. men det var det var nok i sig selv det, det ved jeg, så, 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 men du, men, du ved, jeg, ved, ligesom, at du, som du er stedig med mand og principfast. Man jeg, jeg vil aldrig være en loan shark, for så mener jeg. Selvfølgelig, øh, øh, liges, men ligesom, ligesom, du er dem. sådan der, så jeg er jeg også sådan, jeg vil heller ikke, hvis det var omvendt, vil jeg heller ikke. Ja. Men hvad skal vi gøre, når vi begge to er stedig på det punkt? Ligesom når ja. det der, når man stod nede ved med eller hvor der var ude i restaurant. <laughs> <gåls> nej, lad jeg giver, nej, lad jeg giver, nej, lad jeg giver, nej, lad jeg Men for mig er det vigtigt for mig, ligesom det var vigtigt for dig, så er det ligesom en ting for mig at sige, okay, Selvfølgelig. er back. Det var, var, good bare på det punkt. Jeg ved yeah. godt, at vi stadig vil være good, uanset hvad. Ja, yeah, ja. Yeah. Men så vil jeg bare sige til dig, at det betød meget for mig. Det var vigtigt for mig også at komme tilbage og sige, at jeg har det godt nu. Nu gør jeg mine ting. Så, så har vi snakket om penge og lidt af Ja, men selvfølgelig ikke mere penge. Du kan, kan du huske, hvor meget det var? Penge. Jeg Næh. kan ikke huske præcis, hvad det var. <laughs> det er okay til en lille Michelin-restaurant og lidt at være. Måske nogle par gode gange. Ja, yeah, ja. Yeah. Vi, er, vi kommer til tracket, der hedder Leo. Ja. Yeah. Og så har jeg nogle sådan et sådan, leve, du ved, det er jo, der er livet på godt og ondt. Yeah. Øhm, altså, når jeg, føler, når jeg føler, at jeg lever, så er det en kombination af, at jeg føler mig som et lille barn. Det er sådan en børnefølelse. Yeah. Og øh, at tiden står stille. At jeg ikke har den der følelse af, at, at der er et tids... Ligesom på interviewet i dag. Yeah. Der, hvad hedder det med det her med, at jeg skal ikke nå noget, der er ikke noget tid. Yeah. Blandet med et børnefølelse. Så de ting, som kan give mig det... Ferie kan give mig det der med tid, ja. og det hvad andet kan for eksempel sport eller noget andet give mig den der følelse. Og det er der, jeg føler allermest blandet med oprigtig kærlighed. Det er der, jeg føler sådan, okay, der lever jeg. Så når du er bekymringsfri? Bekymringsfri med tid og jeg, ja og, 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 og får uden den der børnefølelse. Du ved, om du spiller Playstation, eller om du er ude og spille ja, med sport. Jo, det, men det, det der, der er, jeg tænker, som bekymringsfri, ja. det er jo sådan noget, når alt andet pisser lige meget, lige nu yeah. jeg laver det her. Og så med noget oprigtig kærlighed. Yeah. Det kan både være venskabelige venner, familie, kæreste, whatever det er. Du er noget du yeah. oprigtigt du kærlighed, ikke? Så det er jeg føler, at jeg lever. Men hvis jeg spørger dig, hvornår føler du, du lever? Min bror. <laughs> <laughs> elskede bror. Og elskede bror. <laughs> <Ja>. uh... <laughs> jeg tror, uh... det, ved jeg ikke. det lyder sentimentalt, men jeg har sådan noget, når jeg hører min søn grine, mm -hmm så har jeg sådan det der øjeblik, hvor okay, alt andet er pisse lige meget helt ned sådan noget lavbrød. Det er lige meget, om der er noget, der brænder på i køkkenet. Mm. Det er lige meget, hvad der er sket hele dagen. Det her, det er, det er medicin til sjælen. Mm. Og der har jeg sådan så går tingene op i en højere enhed. Mm. Øh, og det, jamen, det er sådan noget små ting. Mm. Ellers så tror jeg egentlig, at den er god nok. Det der med at være uden bekymringer i forhold til, hvad der skal ske, og hvad der lige er sket, men jeg er bare her. Det er der med at være til stede. Jamen, når man formår at gøre det, mm. hvor det ikke er sådan noget, jeg sætter mig ned og mediterer, ja. men, men jeg tror det lidt, det der opstår spontant, det, når du siger, det handler om, for dig der er det, når du spiller fodbold, når okay, mm. du er i gang med et eller andet, der får endorfinerne til at banke dig ud af, alting. og alting. Jamen, så tror jeg måske, det er når, at være i studiet. Mm. Når det er okay, alt er her. Der er gode mennesker her. Der er folk, der vil mig det bedste. Jeg laver et eller andet lige nu, som får mig til at synes, det her er fucking griner. Mm. Og uden en bekymring for, hvad skal der ske. Mm. Jamen, jo, det jeg tror jeg skulle er et meget godt bud. Kunne du det ord, jeg brugte om dig, det der med at være til uh -huh. Det er et vigtigt ord. Ja. Det der med jo. også om meningsfuldhed, og der er noget mening bag det. og sådan noget. Så det giver god mening. Uh, kan du nogle gange stræffe dig sådan en tanke om, at du nogle gange sådan... Okay, hvad så, hvis folk lige pludselig begynder ikke at synes, at jeg er poppen mere? Ja. Yeah. <laughs> Rammer den tanke LOC nogle gange? Jo, ja, men jeg tror, den, den var der i den der periode, hvor det hele handlede om... hvorfor oh, fuck, man pladen skal gå nummer et. Det hele skal... Hvor, hvor det var alle mulige andre <clears throat>, folks parametre, der var succeskriterier. Yeah. Det var den dengang, jeg også bekymrede mig for, om en anmeldelse var god. Aha. Forstår du, jeg mener? Det, jamen, det skal være det bedste. Folk, de må ikke, ikke, ikke lide det. Ja, og hvad siger du om smagsdommerne nu? Ja, men der er noget på det her track. Jeg vil ikke gengive det <laughs> i tilfælde af, at, at folk der forstår de bandeord. Men nej, men du ved, jeg tror, at det alt det der bekymringspids, man kunne have på ens usikkerhed, den forsvandt for mig lige så snart, at øh, jeg begyndte at se tingene for, hvad de var, og derfor forsvandt mystikken på en eller anden måde. Så for eksempel en dårlig anmeldelse. Mm. Det er en persons mening om det, du har lavet. Den bliver publiceret. Det er en person. Ja, ja, men den bliver publiceret, så det bliver til underholdning for nogen. Ja. Men da det er underholdningen, der bestemmer, hvor populær det er, den her anmeldelse, mm. og det er det, der genererer de kliks, anmelderen lever af, mm. så fjerner du alt, der handler om faglig musik tilgang. Ja. Jamen om tilgang. Ja. Fordi nu skal det være underholdning. Og hvis du ser det som det, og så i en tid nu, hvor i gamle dage kunne en anmeldelse have holdt folk fra at købe din plade. Wow. Altså det er jo, når den er står den er dårlig, så er det ikke den, jeg giver en det chance. Det er en film, for eksempel. Ja, ja, Men i dag, der kan en dårlig anmeldelse jo gøre, at det bliver nødt til at høre. For den, du har den jo. Ja, det fordi kan... så du kan lave din egen mening ja, omkring for ja. men det vil sige, at den er tilgængelig sammen med alt det andet. Det, du, du er ikke ude i, at folk skal tilvælge eller fravælge på den samme måde. Aha at så er det jo sådan noget, jamen, det er en del af underholdningen. Jo, en del af underholdningsbranchen det er... Det er navn, der popper op i mit hoved, når du siger de der ting, det er det, Thomas Trejo. Nej, nej, der er rigeligt af dem. Er, ja. har også en anden tors Thomas Trejo har raffineret det. Han har gjort det til en stil. Jo, jo, men jeg synes, at, at hvis jeg endelig skulle læse en anden, <laughs> <af mig selv, laughs> så, selv, så langt så ville det være hans. For jeg er sikker på, at jeg vil kunne lære et ord. Ja. Jeg er sikker på, at han ville gøre sig umage for at skrive et ord, som han tror, folk ikke rigtig kender. Ja. Du, altså, du ved, sådan noget shit. Men det er bare underholdning. Det er, ja, og, og det øjeblik, at man ligesom finder ud af, nå okay, det, med, det maskineriet omkring det her. Ja. Det har i virkeligheden meget, meget lidt med det her at gøre. Ja, ja. Jamen, så bliver det lige pludselig en bekymring mindre, på en eller anden måde. Ja, ja? Og, og sådan synes jeg da, om det er så er sig eller Så det var eller der shows alle de der eller... ting, ligesom skete, og du fandt ud af, hvad det egentlig var. Så fik du ikke den der følelse af, okay... Hvad nu hvis, du ved. Nej, nej, men der er sådan noget... For er <coughs> dit, dit erhvervsliv, hvis man tager det, det er ja. jo bare, hvor godt det går jo. musikmæssigt. Jo, men det har også været... Nogle af de ting, jeg har lavet, var... Jeg lavede en, en ting med TDC, mm. øh, som på alle måder var noget, jeg ikke burde lave. Altså, mm. der er hele den der med at sælge ud mm. og pisse lort. Men hvor jeg havde... Jeg ved min grund til at gøre det, og hvordan det her hænger sammen, det er, det er en god idé mm. for mig, at få udbredelsen af min musik, mm. øh, og jeg kan ikke se, hvor det er, jeg giver køb på mig selv. Mm. <tøk> så må jeg jo ligesom gå med den, mm. og tage nogle beslutninger baseret på alt det der, hvor det kunne lige så godt være gået fuldstændig galt. Mm. Øh, jeg lavede The Voice øh, TV, mm. øh, og gjorde egentlig op med mig selv, hvis min musik, jeg har udgivet indtil nu, den ikke længere har betydning, fordi jeg har siddet inde i fjernsyn, så betød den ikke noget til at starte med. Altså, du, det er jo bare at øh, sætte tingene på spidsen. Og det er endnu vildere, fordi den periode, hvor du lavede de ting, der var det endnu mere sådan en tid, man levede i, hvor at ting var sell-out. For eksempel, hvis nu folk laver noget nu, Jamen, nu så det forstår forbrugeren godt, Du ved, okay, for ja. at der skal være et eller andet produkt, så længe content den er original, ja. så skal der jo være en sponsor eller et eller andet, yeah. du ved. Men der, der er et eller andet i, i, i det der, for jeg kan huske, da jeg lavede Voice, hvor folk sagde, hvorfor laver du det der? Yeah, yeah, yeah. Jeg sådan, Fordi jeg synes, det er så sjovt, nu så må vi se. Og så, det var pissegrineren, det fik en masse folk til at komme til koncerten, som bare ville se giraffen, de er jo pisse ligeglade med musikken, du ved. Så jeg var det sådan, Nå, okay, yeah, det er nok billetter, jeg ikke sælger i fremtiden, med mindre jeg sidder i fjernsynet. Yeah, ja, okay, fedt. Men, <coughs> men det var sådan... Øh, jeg tror, at i virkeligheden, det, det med at komme frem til, at jeg må dyrke det, der giver mig noget, mm. på et andet plan også. Mm. Og så det med at se det som en forretning, jamen det synes jeg, det er, skide, spændende med mm. forretning. Mm. Og det er spændende at twiste og gøre nogle anderledes ting. Man kan også blive for opslugt af det, at jeg havde en periode, hvor, okay, når jeg udgiver noget, så bliver det nødt til at, det bliver nødt til at bryde med et eller andet, og mm. alt sådan noget shit, ikke? Hvor det det er ikke nødvendigt. Nogle gange skal det bare ud. Men tror du ikke også i sidste ende, du, jeg har selv fået det spørgsmål, derfor jeg stillede dig det, yeah. fordi jeg var sådan, oh, det var et meget interessant spørgsmål. Jeg har været her i 10 år snart, yeah. og du, min karriere, eller hvad man siger, går kun sådan her. Og da du snakker om det der med, at folk har været der et, to år, de føler, at de er shit, jeg føler, yeah. jeg er lige startet. Jeg føler oprigtigt, selvom jeg har været der i 10 år, jeg føler, at jeg er lige startet. Jeg føler ærligt, det er sådan, jeg har det. Jo, men hvis du, hvis du følte, at jeg er, hvor jeg skal være, ja. Yeah. så bliver du selvfødt og så begynder det yeah. at blive kedeligt. Hvor, så længe det er en udfordring, så længe det er et spørgsmål om, jeg plejer at beskrive det som om, jeg har lavet al mulig musik, men jeg har ikke lavet min Billie Jean. Ja, yeah, okay. Det kommer måske heller aldrig til yeah, Men, okay. men jeg føler ikke, at jeg har lavet det bedste nummer, jeg kan lave. Okay. Det føler jeg lige når vi har lavet det, når yeah. det udkommer. Åh, yeah. oh, yeah, yeah, det er shit! Yeah. <laughs> yeah. Så går der et par måneder, sådan ah, okay, jeg kunne man. faktisk godt være bedre. Sådan, så, noget, sådan så, der, ja. Nej, men hvis du jeg har forstår. selvkritikken og ikke bare føler, nej, nej, nej men det er jo bare mig, jo, men, så men, det er er jo, fedt. men problemet er, der er nogle mennesker, der oprigtigt de har det sådan så lang tid, at de aldrig udgiver noget du ved, det er også derfor, jeg har sådan en ting med, at du var 80% er lige så godt som 100%. Ja. Fordi ved, de der ekstra ting, som du tænker over, det er der ikke er andre, der tænker over. Ja. Så er det mindste, vi kender alle sammen mennesker, som snakker om nye idéer hver uge, eller musikere, ja. eller whatever, de kommer de over til prøver Bror man, bror man, det, Hvad skal jeg gøre med det her? Det vil jeg ja. ikke udgive Og så er fem år ser du den samme person, og det er ikke en, okay ok god ven og sådan noget, du ved, alt det her, men det er bare snak. Jo, jo. Du, Nå, det, er bare det... sådan lidt, fordi de er for overperfektionistiske, og, og samtidig er de for usikre. Jo, når man, og der er sådan noget med, at der er mange folk, hvis de er for konform, hvis det er sådan noget, jeg vil gerne vide mig sikker. Ja. Jeg, jeg har ikke lyst til at skulle lege risiko til mm. okay, men Så kommer du til at være hemmet, for der findes altid en grund til ikke at gøre det. Ja, ja, På en eller anden måde, ikke? Og det er et andet track, men der siger du faktisk også det der med, selv når du fejler, gør du det bedre end... De andre. Yeah. Det var også noget, der ramte ret hårdt. vi kan li livet, mand. Man, det er en yeah. syg ting, hva'? Livet er fucked up. Det har vi snakket om. <laughs> <laughs> Jamen, det er bare sådan nogle ting, vi har snakket meget om. Det, det er altid i vores øh, venskab, og altid noget af det, jeg har sat rigtig meget pris på, det er, at de her samtaler, så nu bliver de bare optaget til gengæld, yeah. men det er jo sådan nogle, vi bare har haft altid, noget, hvor at, og så når jeg så hører den her sang, den alder, du er i, det sted, du er i din karriere, og det, du var med, med din søn, og alle de her forskellige ting, du snakker om, der er mange, der ved, at du ikke har drukket i mange år, og så er der selvfølgelig også nogen, der ved, at du er sådan halvfagblind, eller sådan noget eller? Øh, helt, helt 90 procent. 90 procent, okay og var ved til at dø, var vi køre galt og sådan noget. Det du siger i den... Jo, nej, det var... Det var fordi, jeg synes, jeg kunne forstå det ja. som, at du nævnte mærke på bilen eller et eller andet. Jo, nej, men det er egentlig... eller så, et eller andet. Som, som jeg sagde, det var det, der inspirerede til at lave ja. det her projekt, den her, det her album. Ja. Det var alle de ting, der ligesom var gået forud og har været tunge. Mm -hmm. Og så tror jeg, at dråben var, at jeg øh, kom kørende på motorvejen og akuplantede. I min Porsche Og så gled hen over tre øh, kørebaner Ind mellem nogle lastbiler Og ud på den anden side af rabatten Og fløj af helvede til Og der skete ikke noget med mig Det er ikke sådan noget Through the wire shit <laughs> Til gengæld der kan man sige at det er godt at investere i en dyr bil ja, nej, nej. Bare beskyttelse måske Jo ja, men lige Du skal aldrig tage en karriere Tag ja. en ja, et Eller et ja, eller andet ja. der er på vejen Det var en fucking go-kart det der ja. ikke? Men der havde jeg altså den, Det var lige den samme periode hmm. Og der havde jeg sådan noget 14 dage, hvor jeg gik mellem at være totalt livsglad, mm. og være totalt drænet. Altså det var sådan noget, fuh fuck, altså, det, alt var jeg for tungt, mm. og det næste øjeblik var sådan noget, okay, der er en eller anden, der har holdt hånden over mig. Ja, sådan en taknemmelighed, øh, og jeg er ja, glad for, at jeg, jeg er her bare. Ja. Og det var lidt i den samme periode, hvor det så hedder, okay, men jeg, skal, jeg bliver nødt til at tage i studiet. Jeg, mm -hmm. jeg skal, det der, det gør mig glad, det skal jeg fokusere på nu. Mm. Og det skal være lejen i det, det må ikke være the business aspect, og mm. alt det der bullshit, ikke? Mm. Så det var ligesom med i til at kickstarte det hele, men det er ikke sådan en, uh, noget dramatisk shit, hvor jeg skulle klippes ud af nogle uh, hjælper og syge i Nej, set, nej, nej. Altså. men stadig, det er stadig. Jo, men du ved, alle folk har prøvet den der, når bilen lige og slip i noget hvor du har som om din sjæl forlader bilen og kommer tilbage til sekund senere, som om, er vi her stadig? Ja, ja, ja. Ved, <laughs> det her, det også det gang ti, men heldigvis ikke noget alvorligt. Men, men det var et skældende moment, kan jeg høre, du, yeah. for, for Ja. jamen, det, ramte, det ramte et eller andet, ja, ja. hvor jeg var, jeg var på vej hjem, fordi jeg skulle hjem og hente min søn. Og det der, at du når at tænke tusind tanker, når du kører galt. Så mm. det er sådan, at jeg når det ikke til klokken to. Og så ser jeg to lastbiler glæde ind imellem, så det kan være, at jeg slet ikke når det. Og så lige pludselig, så ser jeg sådan nogle træer og alle mulige pisse, og jeg tænker, det er ligesom på filmen. Uh -huh. <laughs> og så pludselig holdt bilen stille, hvor jeg tænker, okay, okay, ja, har det hele, ja, fuck det. Men øh, ja, jeg, er bare, jeg er glad for, at der ikke skete mere. Og, men, men det var, en, det var på den samme, det samme tidspunkt, som alt det andet lort. Så mm -hmm. det var ligesom sådan en, øh, bare en ting i hatten, der gjorde, okay, du skal fokusere på det, der gør dig glad, mm -hmm. fordi det kunne lige så godt være gået galt. Ja, så, uden tvivl. Brug det til noget inspiration. 100 procent, um, podcasten hedder jo og grunden mm. til, den faktisk hedder det, det er fordi, at på et tidspunkt, jeg stoppede op, og så var jeg sådan lidt, jeg er så målrettet som menneske, ikke? du ved, jeg er meget sådan, nu skal vi måle med dit, mål med dat, og jeg er meget sådan to-do-list og, og ja. punktlig, og, og det er jeg, fordi at måske har jeg aldrig været den bedste til noget, du ved, men hvis man arbejder hårdt, og hvis man er punktlig, og har god integritet, så kan man faktisk nå ret langt med at forberede sig godt, og sådan noget. Men jeg fandt bare ud af, at hver gang jeg nåede til et sted, og nåede det mål, jeg gerne ville, så var det en dag, eller whatever, og så var jeg videre. Yeah. så du ved, det minder mig om, så du ved, okay, rejsen, du ved, en ting er, du ved, at, når man hører podcast, hører man det også med, på en rejse, yeah. Du ved, og, eller laver et eller andet så var det der med at huske at være en nud og sådan noget. jeg lavede et interview med Artie Artie, hvor han sagde sådan lidt, at han har været alt for blæst altid på de fedeste oplevelser, hvor han har glemt den, så han set den på sin My Story bagefter, yeah. eller på sin, hvad hedder det, på sin story. Og så har han så haft det federe af at se storyen, ind. <laughs> <laughs> at han var der, være okay. <laughs> der. hvor han var. Så det var der, hvor det gik op for ham sådan, jo, der er noget helt galt. Der er yeah. helt galt. Jeg står på her på Roskilde, som er det, jeg har ønsket. Yeah men jeg kunne ikke føle den der, men da jeg så den på, på min story, eller gennem andres folk, telefoner, så kunne jeg mærke den bedre, end der jeg stod der. Yeah. Og det var mange af sådan nogle ting, jeg kunne ikke genkende til, fordi jeg har også yeah. prøvet nogle af de der ting, hvor jeg sådan lidt, du ved, altså så var fucking fodboldhold med i FIFA. Altså yeah. sådan, hvis jeg havde sagt det til mig for 10 år siden, jeg ville give alt, hvad jeg havde for, hvis yeah. vi kunne jeg ville betale dem, de betaler mig nu. Altså yeah. <laughs> ved, altså hvad yeah. du mener. Sådan lidt. Yeah. Så der sker alle de her ting, og så mit spørgsmål går egentlig meget ud på sådan, du ved, altså, har du tænkt over det her med at huske at nyde rejsen? Du ved, at det ikke hele tiden er målet, men at man ja. skal også husker... Ja, fordi rejsen er jo meget længere i princippet. Målet er jo kort. Jo, men det, det, lyder, det lyder fucking dumt. Ja. Men hver gang jeg ser nogen, øh, der lige har udgivet to sange, og det er ved at poppe the fuck off, og nu annoncerer de den der Danmarkstur, hvor de spiller 28 jobs. Mm. Så ved en hver rationelt tænkende musiker, det her land 28 jobs, medmindre du virkelig er et rigtig, rigtig stort navn. Mm. Så det der for at bygge noget op, og ikke for at tjene penge. Mm -hmm. Altså det er mange jobs. Og så bliver jeg misundelig. Fordi uanset hvor godt det går, så dengang at vi selv skulle slæbe gearet ind på scenen mm -hmm. og pille det ned. Og det kunne være, at der kom en eller anden uh, flot kvinde og så der spillede du kunne stå og blink til. Og det kunne også godt være, at der ikke kom nogen. Det kunne være, at det var det fedeste, men du var på korsetog. Mm -hmm. Du var i gang med at vinde indpas. Du er i gang med at få berettiget det der mm -hmm. Alt det der lån. Mm -hmm. det er en 20 gange mere intens, givende og opløsningsrig ting, end når hele maskineriet kører. Og du står backstage, og der står en mand ved siden af dig med en walkie-talkie og beder fronten om at gøre klar, og nu ryger det her tæppe, og nu skal du ind på scenen. Og alt det professionelle, og hvor stort og fedt det end er at stå der og føle, nu kan jeg gøre præcis det, jeg har lyst til. Så er det at stå på den der scene hvor du lige har stået og spillet smart, og nu skal du til at pakke en eller anden gearkasse ned og slæbe mm -hmm. den ud i en bil, og så skal mm -hmm. du sidde fire timer hjem, fordi I kan kun køre 80 km i timen i lejt lige. Mm -hmm. Det er sjovere. Altså, jeg det er kan mere, godt føle det, fordi, du at på et tidspunkt stille dig det spørgsmål, fordi jeg, jeg, var sådan lidt, jeg havde fået lidt trip over, at hver gang jeg lancerede et eller andet, så var mm. det som om, du var nå ja, det er forventet, jeg er dig. Ja. Yeah. Oh, fuck du, hvordan forventer du, at vores trøje med i FIFA til 80 millioner, men hvordan forventer du, at jeg står med Yeah. Hey, that, whatever, jeg gider ikke nævne alle mulige ting, jeg har lavet, som jeg selv tænker, wow, det er sygt det her. Yeah. Men man er så bare sådan lidt blevet for vant til, nej, men det tror han skal nok lave det der. Og det er irriterende jo, fordi du hvis der var en eller anden person, yeah. der lavede et eller andet, så ville alle cheer root for it, du yeah. Og det der med, hvor jeg stillede det spørgsmål, sådan, jeg har et problem, fordi jeg føler sådan lidt, først og fremmest, så kan jeg heller ikke selv mærke det på samme måde. Det er yeah. også et kæmpe problem. Jo, det hvis nu, du oplever noget, som du har drømt om, det er men nu, du ikke kan mærke det. er, når mystikken går af. Hvis du kan, hvis du kan se hele maskineriet, ja. så er det ikke... Altså, du kan også have forholdt dig blind, mm. taget alle dine håb og dine drømme og smidt dem ind i en trakt og håbe på, at der kommer noget positivt i i den anden ende. Mm. Men du har behov for, som rigtig mange mennesker har, at skrue hele siden af maskinen og se, hvordan den fungerer. Mm. Når du gør det, så kan du se, om det er muligt. Du kan mm. også gå for den alligevel, men du piller noget af glamouren ud af det. Ja. det altså... Altså... Nej, nej, men der er jo mange folk, der har sådan, at de skal genfinde glæden i noget. Yeah. Der, nu har jeg selv snakket om det i forhold yeah. til at indspille. Mm. Jamen jo, jeg genfandt glæden. Jeg ville også have genfundet den, hvis jeg havde lavet et tungt projekt. Jeg ved, den ville være der mm. et eller andet sted, men jeg tror, det der, den barnlige glæde ved at opnå noget, mm. den forsvinder helt automatisk med, at du har arbejdet så hårdt for det, at du lidt også selv forventer det for dig selv. Problemet er den der barriere jo. Det der, hvad du synes engang var wow, ja. den bliver helt tiden højere og højere og højere og højere og højere. Og højere. Ja. Du ved... Hvorfor tror du alle de der men det er jo Rigt, det rigtig, også... rigtig rig rige råhuller, det er sådan nogle, der sidder inde til kongens fest og ser sådan her ud Nå oh, ja, nu får vi en eller anden fisk, der er ud. Der. Ja. Det er fint nok. Selvfølgelig, dronningen sidder derovre. Men, men jeg tror også, det er derfor, derfor folk begynder at drikke og <laughs> tage stoffer og gøre alle de her ting for ligesom at ramme højere og højere op. De skal mærke, du skal kunne mærke, du ved. Jo, jo, men det, det letteste er at gøre tingene til en fest omkring dig. Ja. Altså, jeg tror måske, jeg oplever det en lille smule i forhold til, øh, når jeg ser folk, der optræder, mm -hmm. så er det tit, folk opfører sig som om, ej, er I kommet til min fødselsdag? Og jeg ser det mere som om, okay, de her mennesker er kommet, fordi den her sang betyder noget, så nu skal jeg fremføre den sang med samme intensitet som for 20 år siden. Uh -huh. Det er mit job, så nu har jeg forventningspres. Uh -huh. Men jeg kunne også gå ind, spille koncerten, og så til sidst sætte mig med ryggen til publikum og tage et billede, som om de var tapet. Uh -huh. Men, det ikke... man skal mærke efter, man skal mærke, hvis man bliver spændt og nervøs, eller whatever, så er det en god ting. Ja, ja, men der ligger noget i det. Ja. Der ligger noget i at stå der og have det hårdt med det. Altså, det er jo i virkeligheden overførligt en til en til, hvad jeg ser som det største problem for, for folk overhovedet lige nu, det er, at folk har en eller anden åndssvag idé om, at de skal være lykkelige hele tiden. Uh, du skal have lykke hele tiden. Altså, mm hvis ikke jeg er glad her, så, så må jeg finde noget andet og alt det der pæs, hvor i virkeligheden jamen lykken er jo udgjort af, at det er gået af lort i fem dage, altså det er det, der gør, at du kan føle den ja, men det er ligesom, hvis der ikke var regn ville man ikke synes, solen var Nej, nej. Så, så når du sidder og siger, at du ikke kan mærke mere jamen det er fordi, din kurv går for godt hvad vil du have, jeg skal sige hvis du havde en bakkedal eller et eller andet, så kunne det være, at du kunne mærke det Ja, eller så er det, fordi man ikke er til stede, fordi man er så fucked op i sin uh, tilstedeværelse, du ved, at, du ved, at man ikke kan føle så godt, fordi man hele tiden prøver at skubbe væk, fordi man er for løsningsorienteret. I stedet for at tage, som du siger, ja. det der med at tage problemer og så tage det ind, og så sige, okay, det er et problem, eller whatever, eller jo, efter men, at for jo, ikke det er jo, men hvis jeg kigger på scenen, og der ikke var en eller anden følelse af, at jeg ved ikke, hvordan det her går. Går, ja. Det er ikke nervøsitet i den der, gå ved, om jeg kan. Det ved jeg, ikke kan. Ja. Gå ved, om jeg kan præstere det bedste, jeg kan præstere. Nej, så lige give mig nu, Hvad det er det, det det er, at hver gang, især i dag selvfølgelig også, ikke? hver gang jeg skal til at lave et interview, selvom jeg har lavet det i 10 år, ikke? Yeah. så er jeg altid nervøs. Jeg sådan, wow, glæder mig altid, sidder altid og flugknipper, sidder altid og wow, alt det her. Så føler jeg bare sådan at, altså sådan, så føler jeg, okay, det er det, jeg er skabt til at lave. Yeah. Giver det mening? Ja. Yeah. Fordi jeg har ikke på noget tidspunkt begyndt at synes, at det er gædeligt, eller ikke spændt, eller ikke nervøs for, at det går godt, ikke har forventningsbræt til mig selv og sådan noget der. Ja. Yeah. Sygt nok. Men der er et er spørgsmål er en dem, hvad, hvad, hvad for et resultat du ender ud med, ikke? At jeg, har, jeg har det sådan, at jeg skal stå og tænke, så kan man så sige, når man har gjort det til pas med gang, mm. så regel ender jeg med at stå og tænke, gå ved om vi overlever. Mm. Men det er mere fordi, jeg ved, jeg kan kigge på min trommeslærer, der har samme tilgang, og som sådan, så siger, jeg har ikke rigtig sovet i nat, men nu yeah. går jeg ud og gør det. Mm. Og den hele det der, det er jo det, der mm. men den er ikke altid bare lykkelig. Den mm. kan også være det direkte modsatte, hold kæft, under var noget lort at komme igennem i dag, men vi gjorde det. Ja, yeah, okay. altså, jeg tror, der er noget af det der, er, at desværre er vi mm. lidt sådan for på, at det hele tiden skal være succes på succes. Lykke, lykke, lykke. Øh. Det er et kæmpe problem. Ja. Yeah. I stedet for, nej, det må godt gå og pisse. Ja, yeah, og acceptere det. Yeah. Du skal have det helvede til i det forhold. Ellers så finder du aldrig ud af, om du er rigtig glad i det. Ja, altså. yeah, jeg kan godt føle det. Wow. Sidste ting på livet, og den vigtigste ting, noget jeg også skal mærke, der fylder meget hos dig. <laughs> øh, din søn. <coughs> yeah. Det er noget du er meget privat omkring øh, på mange punkter. Æh, har du lyst til at fortælle, hvorfor du er det? Det er jo, helt okay, jo. hvis du ikke. Det er bare nej, nej, sådan noget med har... for billeder. Nu ved jeg for eksempel at Christian Stadtil, når han poster billeder af sin børn, så er der smiler på deres hoveder og sådan noget. Jamen, jeg vil jeg vil helst ikke have, at, at der findes billeder af ham på på internettet og den slags. Ja. Men det er ud fra... jeg fra... jeg kunne godt, jeg kunne godt snakke om det, jeg oplever som far. Mm. Der er bare min grænse går altid ved, hvornår jeg begynder at fortælle hans historie, for det er ikke min at fortælle. Mm -hmm. Og det er lidt det samme med Sociale medier og den slags mm. Jeg synes ikke han skal være til stede mm. Og det er ikke fordi jeg ikke har lyst til at råbe til hele verden Om ham, han er selv med i Jeg har lavet en video hvor han er med til sidst Der er han så lille at folk vil ikke kunne genkende ham mm. Men jeg tror det er fordi at En ting er alt det her Kendt helvede Som selvfølgelig er noget man skal forholde sig til For kraft af hans mor også og Vi har ligesom rendt rundt og været offentlige par i 12 år Så der er en interesse i ham om den er sund eller usund, så er den unormal. Mm. Og det gør, at han kunne potentielt blive mødt med smil af voksne mennesker, han aldrig har mødt i mm. hele sin barndom. Men hvad vil det så gøre ved ham den dag, de holder op? Mm. For det er ikke normalt. Altså, du, du kan lynhurtigt skabe nogle issues. Og så tror jeg også, der er noget i det, at øh, det er sådan en lidt rom romantisk idé, men første gang din kæreste kommer hjem til dig, og din mor sagde, nu skal du se et billede hmm. for den han var lille. Det findes ikke mere. Fordi alle billederne ligger på Instagram. <laughs> Hun har set. Dem. Der er ikke noget, der er sådan kæret om. Yeah. Men der er også sådan noget i, i forhold til. Øh, når, før du fandt ud af, hvem du selv var, øh, der var det, det egentlig meget fedt, at det ikke var muligt for dig at post som syvårig. Hmm. Og der ligger også noget i, at det kan være, at du en dag kommer til at fortryde, at du var til stede her. Det kan mm. være, at du en dag egentlig finder ud af, nej, ved du hvad, jeg har først nu fundet ud af, hvem jeg er. Og det er det her også, hvorfor findes det her på internettet af mig? Ja, ja, ja. ja. Altså hele den der, vi snakker jo en masse om sådan noget, ikke anonymitet, men datalovgivning og alt det der pæs. Jamen, dit ansigt er jo også en værdi mm. på en eller anden måde. Og så for ikke at tage den helt ud, hvor at hvis du havde sagt til mig, da jeg gik i folkeskole, for jeg var også en idiot, <laughs> at ham der fyren, jeg ikke kan lide, inden for paralleltklassen, mm. der findes et billede på hans mors Instagram, som jo er åben for alle, hvor han sidder med en lorteblik. Mm. Hvad er der så sket? Yeah. Altså, det er sådan noget, så... Nå, det printer jeg ud og hænger op på hele skolen, yeah. for så, det handler ikke engang om, og det er det, jeg mener, at det er ikke sådan noget med at være kendt. Okay. Det, det, det handler om, at vi er vi er på vej et sted hen, hvor det er nu, når der kommer lovgivning omkring det, er det en eller anden, for vi ved ikke rigtigt, hvad det resulterer i. Og så, men først og fremmest, så er det sådan, jeg er en offentlig person, hans mor er en offentlig person, der bliver tænkt og skrevet nok i, i, i hendes liv, såvel som mit liv, at jamen, lad lige nogle ting være, være heldige og private, og hvad der foregår for os, det er det, der har en betydning. Alt det andet lort, det er bare støj herude, fordi far godt kan lide at råbe i en mikrofon, og mor er god til at præsentere noget til tv. Jeg bliver bare inspireret, når jeg hører det. Ikke fordi jeg skal tro, at jeg har sådan noget alt muligt, med alt det der, det er ikke det, det, handler om, men bare sådan generelt mange old, old school ting er jo nice. Dengang Facebook kom, der postede man, når man var på ferie, så postede man jo et album, ja. og man var ordentligt glad for at fortælle dem, man var venner med på Facebook, ja. var jo dem, man var venner med i virkeligheden. Jo, jo. Nu jeg har jeg fucking 5.000 venner på Facebook, du kan ikke have mere, du ved, og dengang, så, så nu det er det jo sådan noget, så postet, mens man er i gang. Yeah. Mens man er der, hvor man er, og så kan man ikke føle det, fordi det var federe det der med, at være postet nude, poste et album, eller have et album til sig selv. Det var yeah. jo før alt det, der kom. Så tog man jo billeder, og så havde man det, og så havde man det forever, du var printet ud fysisk. Yeah. Så der er mange ting, at de der ting, jeg jeg rigtig godt kan lide, og rigtig godt kan fuck med, ja. og jeg også nok vil gøre med min egen familie, når jeg stifter den dag det der med, som sagt, det her, altså gammeldags billeder af kameraet kamera, hvor du tager et billede, hvor den kommer ud, og så ja, er den der, jeg har... og... en gang om året, så... Printer alle billeder yeah. og smider dem i, så det er meget, ligesom, der løber yeah, Også fordi, når den der iCloud, den dør lige pludselig, <laughs> eller kommer til at koste. Yeah. Uh, Nå, men du, har kostet 2.000 om måneden. I yeah, den præcis. nu, because we got all your shit. Yeah. Du, hvad, hvad, hvad var du så? Nej, det, det er rigtigt. det Men du... så, tror, så tror jeg også, der ligger noget i, ligesom du siger med Facebook. Jeg yeah. vil rigtig gerne bruge for eksempel Instagram, mm. sådan som det er tænkt. Yeah. Jeg har familie i, i Irland, jeg har øh, Australien, jeg er i Aarhus, selvom det ikke er langt væk. Jeg vil gerne dele mm. vores hverdag med dem. Mm. men fordi det lige præcis er, øh, kommer ikke snart et album, du ved? Ja. Yeah. Så okay, men det, det må være, mm. det må ja, handle så om det. alt det, der er offentligt noget, og jeg gider ikke sådan noget, så laver en privat profil, som ingen må, nå, så vil jeg hellere sende en sms, yeah, yeah. så er jeg på Viber eller, eller andet. Men så portion, ved man ja. også, godt folk mener noget, når de sender en sms, jo. Altså sådan i forhold til, at de popper over noget på Instagram, ser det og tænker, uh, oh, nå jo, oh, jeg skulle lige... Ja. Jo, jo. Det er jo nemt nok så at skrive jo, jo, jo. Men et eller andet, men hvis du virkelig der også... sidder for dig selv og tænker, at ja. nu skal jeg sende SMS, så har du op rigtig ægte tænkt over det. Og jo, gjort men, det. men samtidig så er det jo sådan at det er jo normalt nu, at det foregår derinde. Ja, ja. Jeg har oplevet, jeg tror to tre gange, hvor der er nogen som, hvorfor kom du aldrig til det der? Ja. Er sådan, Hvad er det for noget? Jamen der var sådan en Facebook invite. Det er Nej, jeg, jeg, jeg <laughs> ja. har ikke Facebook. ja, men <laughs> Jamen, det er også det der, er, hvis man virkelig gerne vil have folk komme, og så som, som, som min partner, du, han er jo totalt anti -martin. han bruger det yeah. lidt, men han er totalt hippie på det område. Så du får et opkald, ja, du får ikke en sms. han altså, er så. han virkelig sådan der, du, og jeg lærer bare meget af ham, fordi yeah. du ved, mange af de der ting, de er usunde. Hvad hedder det, en anden ting, hvad hedder det, det er så smukt at se, når du snakker om, hvad hedder det, når, når du kammer, om de søn, og du, har alle de her forskellige ting, hvor, hvor meget hver dag der bare rave med den. du, er altså på den gode måde. Yeah, God alder lige nu, som fire og en halv. Præcis, hvor han taler, og spørger om hele tiden, om alle mulige forskellige ting, og sådan Altså sådan, for at det helt kort, hvad føler du, det har gjort ved dig? Jeg ved godt, den kan blive rigtig lang, men hvis du kommer komme med det korte svar, fordi så skal vi videre til næste track, nemlig efter det. Ikke fordi jeg ikke vil vide det, nu lyder jeg sådan rigtig kold og kynisk, og sådan helt, spørger om det vigtigste i dit liv, og så det Jeg kan godt kåre det hele ned, fordi uden noget bullshit, og jeg ved, der er livet. Meningen med livet er, at du skal videreføre din, din slægt. Det, er sådan, det kan godt være, det lyder totalt gammeldags for mig. Yeah. Og i det ligger også, at det er det eneste sted, hvor folk snakker om total øh, ubetinget kærlighed. Ubetinget, ja. Ja, som det eneste sted, hvor det virkelig findes. Mm -hmm. Og det sjove er, det tror jeg faktisk ikke på. Fordi grund til, at du skal videreføre, det er, at min søn er mig. Og jeg er ham. Vi er det samme DNA. Han er en videreførelse af mig. Mm -hmm. Og jeg er hans forgænger. Så når jeg elsker ham, så elsker jeg mig selv. Det er i virkeligheden ekstremt egoistisk. Altså, der er mange folk, der vil synes, det er egoistisk at sætte barn i verden. Jo, men det er videreførelsen. Og, og jeg føler heldigvis, at jeg var opgavnmoden. Mm. Nå, men det kan jeg godt. Og jeg, jeg skal forstår nok. Forstår du så de for men. mennesker, der ikke vil have børn? Ja, ja. Mm. Jeg forstår det udmærket godt. Altså, fordi der er alle mulige ting. Øh der ændrer sig med det samme, og jeg ved, så er det sådan noget, så, hvorfor siger alle folk med børn altid, at det er hårdt, men de siger også, at jeg skal. Jamen det er, fordi meningen i livet skal være hårdt. Forstår du? Ja, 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 ja. Så, så, så... når der er noget i det, hvor det, for mig, det er sådan helt kogt ned, meningen med livet, det er, liv. er grunden til, at der er en forskel på mænd og kvinder, det er, det er ligesom den ene ting, der er et, et mirakel, som vi alle sammen kan opleve. Mm. Og det er jo ikke specielt, at jeg har oplevet det, fordi alle på hele jorden, oplever det cirka, mere mm. eller mindre, ikke? Så, ja, jamen, det er meningen med livet. Så fik vi kogt det ned. <laughs> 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 jamen, nej, jeg kan godt føler. At... Har du så nogensinde tænkt, at ja, selvfølgelig har du det, men du ved, det er den der ting <coughs> med, at når han bliver ældre, ja. og han skal høre på alt det lort, du har sagt i alle dine sange, jo, men forhåbentlig ikke Pappen til den tid. <laughs> jo, men stadigvæk tror du ikke, han jo, finder det frem? Jo, men jeg har joket med, om jeg skulle øh, skifte navn, så han ikke kan google mig. Det ved. Men, nej, men han har allerede han har set en koncert med mig, han har hørt nogle sange af det ene eller og det andet. lige nu er vi jo et, et sted, hvor jeg prøver at fortælle ham, at bandeord ikke nødvendigvis er negativ. Nej, det var det, vi snakkede om. Det var ja. meget interessant, fordi børn vil jo altid gøre det, de ikke må. Jamen, så han må gerne... Så du har bare sagt, ja, det er fint, en bare ikke her. <laughs> ja, han, han, han må gerne, men der er nogle steder, han skal forstå, at det vil folk blive ked af, at han gjorde. Ja. Så installere noget ansvar i det, og så det er bare et ord, ligesom alle andre ord. Det her, det kan give det her ekstra meget betydning, hvis du siger det inden her. Men det er i virkeligheden Men også når du har lavet musik, inden. og, du ved, og alt det her, og du, altså tilbage til spørgsmålet, har du haft den der tanke sådan lidt, fuck, men når han bliver 15, eller hvor ja, ja, det er, 12, eller hvad skal Jeg kommer ikke til at kunne, uh, du ved... Hjem, du, skal... Du, skal, du, skal ikke drikke, så er det rigtigt for... Er det her ikke et billede af <laughs> dig med en zebra pels hat ved siden af René Diff? Du ved sådan, jo, ja, ja, det ja, er ja, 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 <laughs> drik. Hvad, hvad vil du jeg skal sige? Altså, der er alt med måde, og jeg identificerer mig jo ikke med alt det, bullshit, jeg har lavet. Mm. Altså, jo, jeg har haft en periode, hvor jeg drak rigtig meget, men det er ikke det, der definerer mig som person i dag. Det er en del af, af mm. det, der har fået mig herhen. er din rejse? Yeah. Yeah. Ja, men det, det er det, men det er ikke noget, hvor ah, nu skal du høre en historie fra dengang. Mm. Altså, det er ikke der, mit liv uh, ligesom piker. Det skulle det meget gerne gøre i det, jeg er i gang med at udføre nu for mig selv. Ja. Så derfor så tror jeg, at det bliver af mindre interesse. Det, det bliver ikke noget med, at jeg skal overgå min far, fordi min din far kommer ikke til at overhovedet spille dumt med det der. Mm. Øh, altså, jeg tænker mere sådan en udfordring. Jeg havde det jo selv. Jeg havde halv i er. Ja. Det lå ligesom til, nå okay, men hvad gør I er egentlig? Nå, jamen, de drikker. Nå, fint. Skal vi gå på pop? Ja. Og det er jo pissehyggeligt. hyggeligt. Ja. Men, øh, hvad gør serber? det er ikke godt. Min trommeslager jo, uh, han er halvsærm. Ja, det... det er jo hver han gang, lige at, at vi skal på scenen, lide. så, så kommer der lige når uh, noget viske, så jeg skal have noget særm og vand. Yeah. <laughs> yeah. lille Space Jams vand der. Ja, yeah, yeah. ah, okay. Men, men, det... Men, uh, det er jo... Uh... Men du har ret, jeg tror også, i livet, det var, som du selv siger, det er indirekte også, det der med at acceptere, som du også sagde før, hvor hvis du stræber efter alt er perfekt, og alt det, du er glad hele tiden, så kommer du aldrig til at blive det, Ja, men det, det er det dummeste på jorden. Yeah. MJ. Ja, det er et nummer med Shooter Gang. Stream det nu. Eller... <laughs> Vibe up? <op. laughs> ja. <laughs> det handler jo om um, damer, og du får Shooter Gang til at rappe om damer. Du ved, der er lidt... Uh, Mike Jackson ting i det og sådan noget. Der sker meget på det der track. Der sker virkelig jeg synes, meget. Det synes Jo, der sker rigtig Det er rigtig meget, meget, meget kompakt. <laughs> det er meget sådan, øh, man kan godt, når du har fortalt mig om, hvordan det sk track Tracker ja. så kan jeg godt forstå, hvordan det lyder. Ja. Det der med, at du sagde, det var bare, oh, så kom de på. Og det er bare. open session, og hvis vil. Men jeg vil gerne gerne tale med dig om noget, som du måske ikke gider tale om. Ja. Øh, fordi jeg synes på mange punkter, vi er ligesindede på mange forskellige punkter, men der er nogle ting, vi aldrig har snakket om før, ikke? Ja. Yeah. Som kærlighed. Åh, oh, ja. Yeah. Og jeg vil stille to hurtige spørgsmål om det, ikke? Ja. Yeah. Fordi vi skal ikke få meget ind i det. Ja. Yeah. Og vi kan altid klippe ud. <laughs> men vi øh, tænker, vi skal tage den her snak fra mand til mand. Yeah. Som kommer, jeg kommer fra et miljø, hvor, at, hvor det er serber, mænd og kvinder, det var bla bla bla, jeg kommer ja. fra øvermiljø, miljø, jeg kommer fra hip -miljø, som også er meget med kvinder, bla, bla, bla. Det er ja. helt, vi har noget af det samme. Ja. Hvorfor er det så forbandet pisse svært, når man er en principfast mand, ja. og for det der kærlighedsliv til at fungere? Jeg tror det handler om at være principfast? Nogle gange. Kærlighed er generelt bare noget, Altså, du kan tage en hel uddannelse. Jeg har aldrig eller, som set en dit ansigt, som du har lige nu. Ikke? Jeg har nå, men aldrig set Det er, fordi jeg, har, jeg tror ikke, der findes noget svar. Jeg tror ikke, der findes noget svar. Nå, jeg ved altså, godt, det er et rigtig, rigtig, rigtig... nej, nå, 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 men du når, ved, når du siger uh, dit udgangspunkt... Nej, fordi jeg ved, for eksempel, du har et barn jo, jo, med, men, med, med i eksamen, men du ved, og alle de her forskellige ting. I har været sammen, ikke været sammen, bla, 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 alle de nå, her ting. Det, det og jeg, også... synes, jeg synes personligt, det er et rigtig interessant emne at høre fra en person i din situation. Ja. Og udover din situation, og hvor du er, hvor, hvem du er, hvor du er, også bare hvor intellektuel du er, men du ved, når det kommer til kærlighed, det er meget kompliceret. Jo, jo, okay. Men så, så lad mig tage det. Uh, ja. Ja, du får hele disclaimeren først. Og så... <laughs> okay. Reelt jeg set. sidder her faktisk no, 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 for, for at lære. Jo, men reelt set, og det ved jeg godt, der er ja. rigtig mange, der siger, der er rigtig mange mænd, der siger det, fordi det, det skal lyde smart. Men jeg tror ikke på kærlighed som sådan en, øh, en enestående ting. Altså, det er mere igen, men, men ligesom jeg snakker om, jeg vil gerne forstå, hvordan ting fungerer, og så mister du noget af charmen, ja. noget af mystikken. Og hvis du går ind og kigger på, hvorfor folk finder sammen, og hvorfor de føler et tomrum udfyldt, hvorfor endorfinerne lige pludselig banker afsted, hvorfor de er seksuelt tiltrukket, så er der så mange biologiske og i virkeligheden sådan... Øh, lidt lommefilosofiske grunde til, at folk føler en kærlighed. Og fordi alt det her, og den korte version, jeg fik en hash Da der var øh, 16 eller 17, som gjorde mig ekstremt paranoid, men som bagefter gjorde, at jeg tænkte enormt meget, og jeg overtænkte ting. Det var ligesom at tænke tingene ned i et hul. Mm. Og en af de ting, jeg gik og tænkte over, det, det var den her interaktion mellem mennesker. Hvorfor er, hvorfor vil du snakke med mig? Mm. Hvorfor taler jeg med dig? Hvad er din bevæggrunde? Hvad vil du have fra mig? Det kan godt være, det ikke er noget fysisk, men alt det der lort. så Sådan noget brand ind i hjernen. Mm. Og i det har jeg siden da haft et rigtig stort problem med ideen om kærlighed. Fordi jeg kan godt møde en, jeg synes, hun er det og det smukkeste, det mest hengivende, det mest omsorgsfulde. Det er helt rigtigt for mig. Komplementeret, hvem jeg er. <coughs> det, kan, det kan kilde i maven, når tanken om, at vi skal ses. Men det er ikke. Lad os kalde det kærlighed. Men det er ikke kærlighed. Der er nogle kompetencer og nogle måder, tingene passer sammen på. Og det har været min tilgang hele mit liv. Mm. Fordi det ligger i mig strukturelt. Mm. Det er jeg sikker på, at man på et eller andet plan. Fordi jeg sagde, hun skulle være smuk. Mm. Forstår du, hvad mener? Mm. Så det er også derfor, jeg, siger, at jeg vil ikke kunne rådgive omkring det. For jeg aner det ikke. Jeg ved, at jeg har gået med sådan en tanke om noget, som jeg så også igen øh, har fundet ud af. Det er noget underligt shit at gå og forvente sig selv i en verden, hvor det er normalt ikke at være sammen med nogen. Altså, jeg er ret sikker på, at da man begynder at snakke om familieværdier, der fandtes Tinder ikke. Forstår du, hvad jeg mener? <laughs> yeah, yeah, yeah. Ja, men altså. Så, så der er noget, jeg, jeg vil aldrig vil kunne rådgive om det. Jeg kan sige så meget, at jeg har gjort mig rigeligt med erfaring, yeah. og jeg vil være i fremtiden meget påpasselig med, hvad jeg siger til min søn, er rigtigt i den der. Mm. Fordi jeg tror, at egentlig så, så ændrer det sig konstant og hele tiden. Altså, jeg, har ikke, jeg synes ikke, at nogen mennesker er mindre værd end andre, uanset øh, køn, etnicitet, øh, seksualitet. Ja, la, la, la. Men, men jeg ved jo, at <coughs> jamen, jeg kommer fra et hjem, hvor jeg blev nødt til at se det som en værdi, at mm. min far ikke var der. Mm fordi han var ude at skaffe, så det er en mands job. Det er jeg ret sikker på, altså i gammeldags, at mm. <coughs> det kunne blive smidt ud fra CBS for at sige. Mm. Forstår du, hvad jeg Ja, ja, ja. Jeg forstår godt, hvad du mener. Jeg har haft mange af de her samtaler, også bare med mænd og kvinder og sådan noget, ja. hvor at, hvor, ja, det er sådan Det blev sådan lidt langt gjort, ikke det? Jo, men det er fordi, det er et punkt, det er et punkt, hvor det, det, du... det blev mange forskellige ting, men det er et punkt, som jeg synes er interessant, fordi når man kommer i et forhold... Øh, det er sjovt, nogle kvinder, til søger de noget bestemt. Og så får de ja. det, de søger. Men så er det, wow, det er ikke det, jeg vil have. Ja. Hvorfor forstår du jeg mener Jo, men det, er altså, i, sådan lidt... men det er igen, det er ideen om, hvad de tror, kærlighed er. Ja. Og det er sikkert kærlighed. Ja. Men, men der, er, der er også et spørgsmål om, at du skal på plads i dig selv, før du ligesom kan give nogen andre noget. 100 procent. Men det er også bare det der med, når man kommer i et forhold, så er det det der med... Uanset hvordan man vender og drejer det, tænker jeg, jeg ved det ikke, men snakker bare, hvad jeg føler og erfaringer, no. hvad jeg hører, og når man snakker med folk, det er det der med, at man skal give lidt af sig selv væk. Jo, men du giver afkast. på du, mener. Du giver afkast på noget af din kære frihed. <laughs> ja, ja, <laughs> den er meget vigtig for mig, men til gengæld, den, den, den er ikke så stort et problem. Den, det, du, nu snakker jeg bare om det der med, nogle gange skal du give slip på nogle af de ting, som der er en ting hos dig. Ja, yeah. ja. Og det er jo fucking svært, hvis du meget som mand er meget principfast omkring nogle bestemte ting, Og som kvinde for den sags skyld, de har også ja. deres ting, og deres ja, principer. Men, men, men det er det, jeg mener med, at når du går ind i sådan noget, mm. så snakker du i en eller anden form for forhandling. Ja, forstår Jeg, mig det? jeg giver som. afkast på, for det her det skal betyde nok for mig til at jeg er villig til ja, at gøre ja, det her, ja, og når folk vil have hinanden skal ændre sig. Det er ja. også derfor, jeg ligesom ville sige, at kærlighed for mig det handler om alle mulige kompatible sammensætninger. Så Fordi, tror du så egentlig på monogami? Altså? Monogami? Jeg tror, jeg på et tidspunkt prøver at tale mig ud af <laughs> at sige det ved at sige, at jeg tror, at der er mange mennesker, der danser igennem tilværelsen, og ja. nogle gange så danser de sammen i rigtig lang tid, før de skilles. Okay. Da, og det bliver nødt til at have den tilgang. Ja. Jeg, jeg tror på, at man gerne vil en vil person, og man er så kompatibel seksuelt for eksempel, mm. at det ikke er nødvendigt at gå ud og søge det en anden sted. Mm. at det er ikke en, en, en ting, der kommer. Men det handler om, at har I begge to samme tilgang til det og bliver ved med at have det? Mm. Eller kommer der til at være en, der føler at de er underskud, og det betyder så meget for dem, at de søger det? Mm. Det, det er grimt og nøgternt, men i den henseende tror jeg ikke så meget på monogami i et samfund, hvor folk ikke er tvunget til at blive sammen fordi alle folk går fra hinanden nu. Altså, det er normalt at blive skilt nu. Jeg kan huske, da jeg var lille, var sådan, så er de mor skilt? De nej, men de var de skilt? Var de gamle, det var i ja, gamle dage, det var... Der, der, tror jeg er så, de stadig sammen? Du ved. <laughs> <laughs> vi snakkede med om det der. meget af nogle af og sådan noget, og så kiggede vi jo bare rundt omkring og ja. os, Alle vores forældre ja. var skilt. Ja. Alle. Og hvor vi var stoppet op og var sådan lidt... Shit, man. That's why we're broken kids, man. Det var, det var, det var derfor, hinanden, og det var derfor, vi sammen, og det forstår hinanden, og alt det der med, du ved. Så alle mulige ting begyndte lige pludselig at give mening, og som du selv siger, det er mere normalt, at folk er skilt nu om dagen. Det er også derfor, at det er en meget sjov samtale. Hvad er incitementet så for at blive, når det er svært? Det er det, jeg mener, jo. Så, det er også derfor, at vi, jeg har ikke de her ord. Nogle gange, så er det bare jeg er ikke måske klog nok til at fortælle alt det. Derfor jeg har jeg brug for at høre det fra dig. Hvad så jeg mener? Du er nogen, der har nogle gange det, det er det, jeg siger. Du skal jo finde en, der har det på samme måde som dig. Hvor det er okay, på. Hvis det hele går lort, ja. så snakker vi sammen alligevel. Vi skal finde ud af ja, det her, du ja. ved ikke. Men, men der er det igen. Hvis du så af de her mennesker, der tror, men at jeg skal være evig lykkelig. Hvad, hvad du så erfaret? Jeg har været erfaret, Det lyder øh, som om, at jeg laver et alt for damerne interview med jo, jo, dig. det jeg har erfaret. <laughs> Men det jeg har erfaret... Forsiden af alle for damerne med se... nej, hvad hedder det? Ej, men jeg synes, at jeg er selv blevet 32, du er 41. Ja. Vi sidder her, så to mænd, som kommer fra et miljø op, og jeg synes, det her er en spændende samtale. Jeg vil se Katja, hun okay. er en helt op Det jeg har erfaret er, du skal tage verdens mest uschammerende snak med din kæreste. Du bliver nødt til at tage den snak, I vil tage, hvis I gik fra hinanden. Hvad er det for en snak? Det er, øh, hvis alt går galt, ja. Hvordan forholder vi så til hinanden? Hvad er din forventning til mig? Fordi hvis du er på forkant med, at alting kan gå galt, mm -hmm. det er ikke intentionen, det skal nej, nej, nej. Det. det. er ikke det, jeg stiller efter, jeg håber på alt andet end det, men vi bliver nødt til at se, hvordan vi håndterer lortet, når alt ramler. Mm -hmm. Hvis du kan det, så kommer du også til at forventningsafstemme. Ja. Jamen, hvad er din drømme? Øh, kan jeg forene mig med dem? Det er i virkeligheden, når folk ellers ville sidde og holde i hånden og sige, jeg har altid tænkt på at få Ej, det har jeg også. Øh. Nå, være vær pragmatisk. Fordi, jeg, det ord kan jeg rigtig godt lide. Jo, jo, men øh. det er sådan noget at finde ud af, hvad, hvad fanden det er for noget. Og jeg, jeg havde det selv i, i, i tidligere forhold, hvor det også var, Nå, okay, men nu er vi her. Det her mm. det går fantastisk. Øh, er det meningen, vi bare vil lige holde, eller skal vi stadig ud og kæmpe for ting? Mm -hmm. Altså, du... Mere behøver det ikke at være, men så finder du lynhurtigt ud af, okay, hvor kommer, kommer vi til at gå galt af hinanden inden for, inden for næste halvår? Mm. Øh, er der et eller andet, der bare står og blinker som en rød lampe, et eller andet pæs? Og det er skide ushamerende, det er ikke særlig sexet, det er overhovedet ikke romantisk. Mm. Men hvis du er på plads i, hvorfor du vil den anden person? Mm. Så vil det gavne alle at tage den snak. Øh, det er ikke særlig romantisk. Det er, det er direkte modsatte, tror jeg Ja, yeah, yeah. der. er også noget, hvor man kan <laughs> lave... Jeg er sådan, Nej, hvor er du dejlig. Eru. Prøv lige at høre. Yeah. Vil, have børn? Vil <laughs> <skal> du have børn? Ja, jeg forstår godt, hvad du mener. Men det er ligesom, der findes noget, hvor man øh, skriver alle sine værdisæt ned. Yeah. Og så lad os sige, man har 20, 25 værdier. Og yeah. så, så skal man købe dem ind til fem. Ja. Yeah. Top værdierne. Og det er svært at få en fem, fordi du, der er måske 15, der betyder lige meget. Yeah. Men du bliver nødt til at finde de fem. Så tager du fem, jeg tager fem. Og så finder vi ud af, hvor mange af dem modarbejder hinanden, yeah. hvor mange arbejder sammen. Yeah. Så fx som du sagde rigtig godt, din frihed. Yeah. Og tror du, frihed for mig er en af top 5? Ja. Yeah. Modarbejder min kæreste det? Nå, Man, ikke rigtigt. Men, men jeg kan give dig et eksempel. Du ved, men ja. hvorfor, som du siger, kommunikation yeah. og forventningsafstemning? Jeg har en god ven, for eksempel han har som krav til, yeah. hvem end han skal være sammen med, at han skal kunne tage ud og rejse med sine venner to gange om året, no questions asked. Yeah. Og det er rigtig fint, lige indtil han gør det. Jamen, det kan du sagtens. Ja. Yeah. Anden gang han kommer ud. Hvorfor vi er aldrig ude at rejse yeah. det skulle du jo have sagt i starten, yeah, du havde brug for. Altså, men det, det kan det, selvfølgelig godt kan, man mødes, med, selvfølgelig er, kan man mødes, men det er mere sådan noget, jeg, jeg tror... Det er også derfor, jeg siger lidt det der mandsjuvenistiske. Yeah. Jeg kan jo kun tale på vegne af mand, jeg har ikke oplevet det fra den anden side. Yeah, yeah. Men det kan virke sådan lidt, Nå, nu skal du høre, hvad jeg vil have, fordi det... Det er ikke fordi, det tilkommer mig som mand og gøre. Ja. Men, nej, nej. men jeg tror, der er nogle, øh, nogle steder, hvor... Hvis du begynder at eftergive dig selv på det her, så går det galt. Det er lidt ligesom folk, der kommer ud af et forhold, der, hvor det hele var noget pis, yeah. men de har glemt at tage en checklist med. Så nu møder de en eller anden, der er rigtig lækker, de knaller skide godt, ja. hvad fanden ved jeg, nu ryger de et forhold, men han har ikke taget checklisten frem. Ja, ja. Nå, hvad der var det, der gik galt <laughs> sidste gang, yeah, okay, jeg har jeg behov for, har jeg lige fundet ud af, ja. at du ikke gør sådan, hvem men det, er du men det der, mener med det her ja. med værdierne, ja. det der modarbejder en eller anden, hvis jeg siger til min kære, at jeg har brug for at rejse fire gange om morgen, og hun siger, ja, det er fint, jeg skal også rejse fire gange om morgen, så siger, tillykke, gør det, ja. du, så so vi good og <laughs> der er ikke noget problem, jeg bliver glad Så, og rejse, hvis du gør dig glad, hvis du kommer hjem og du føler, at det hele er godt at du har haft en din ja, ja. med dine veninder tillykke lykke, bare for <laughs> det du, nej jo jo, nej, men du, du ved, så er det jo den traditionelle jeg har brug for plads og sådan noget ja, ja. Ja, ja. men jeg tror ikke på for eksempel, at uh, du har noget at give medmindre du, medmindre du er fyldskjort selv jeg er ja, ikke ja. en skid værd som partner eller kæreste eller uh, mand ja med en anden person, hvis jeg ikke er fyldt nok op til, at jeg har overskud til dig. Præcis. Og hvis du ikke elsker dig selv. Ja, ja, og problemet er, at der er mange mennesker, der låser hinanden fast i, at du skal ikke opleve uden mig, vi skal opleve mm. sammen, ja, ja. og så ender de med, uh, det er dem der, der ender på en campingplads ved siden af hinanden, de snakker ikke. fordi de har ikke noget at sige, jeg kan ikke fortælle dig noget, du ikke også har oplevet. Er det så ja. ikke fedt af ham, når han går ned og ser et eller andet bullshit, og kommer tilbage og uh, nu skal du høre det. Mm. <laughs> altså... Jeg tror, det er dynamikken. Så det, det er og det var det omvendte af MJ-sangen. Yes, og det var Femina interview for den her gang. Ja. <laughs> du har en sang, der hedder Vi ses ja. øh, på albumet. Øh, første gang, jeg hørte den, anden gang, jeg hørte den, tredje gang, jeg hørte den, så var jeg sådan lidt, hvad er det her for noget? Altså, det var sådan helt, jeg har ja. aldrig hørt et track sådan der før. rap, jeg, var ved sådan, jeg kunne høre, der et eller andet, altså, lyrikken er for syg, og den måde, du snakker, og det, man kan høre, det er noget rigtigt. Ja. Og så læser jeg, så tror jeg, at pressemødet det, som tror jeg, det er. Der finder jeg så ud af, at det er om um, jeg og Hassan, ikke? Ja. Øhm, Og noget af det, jeg kan huske dig bedst for, det er jo det der, hvor du siger, at ytringsfriheden forpligter. Hvis vi skal vise folk i Mellemøsten, hvor fantastisk ytringsfriheden er, skal vi tage den ikke brugen til at håne folk, der ikke har den. Det siger sig selv. Ja. Og du ved, det var det... Nu af det sygeste, sådan der folk. Jeg havde hørt, at folk har hørt i min omgangskreds. Det er virkelig der, hvor du virkelig stiger rigtig meget respekt hos rigtig mange <laughs> mennesker. Nej, for men det er ja. alligevel en dyb ting at sige, sådan der, du ved, ikke? Så jeg har egentlig bare... Øh, øh, det er, det, jamen, jeg har egentlig bare et spørgsmål. To om ja. det her. Et, kunne du tænke dig at gøre dig mere i politik, og hvorfor hører man ikke mere af sådan nogle ting fra en klog mand som dig? Du ved, for eksempel sociale medier, eller whatever, interviews, eller alle de her ting. Jeg kommer ikke til at gøre mig mere i politik. Nej, det er det første. Hurtigt nej. Ja, og det, det er fordi, det, det, det er mit syn på politik. Mm -hmm. Forskellen på kunst i den omfang musikken er det, og politik, det er, at lige så snart du er politiker, så skal du have et ønske om at ændre noget. Mm -hmm. Hvis du gerne vil ændre noget, skal du gå ind i politik, men mm -hmm. du skal ikke være i politik, hvis du ikke vil ændre noget. Jeg har ikke et behov for at gøre mig til dommer over, hvad der skal ændres. Mm -hmm. Jeg ved, at hvis jeg sætter mig ned og snakker om beskatningen af musikere, mm. som ville lægge mig meget nær ved hjertet, det ville ikke interessere ca. 99,9% af befolkningen. Mm. Det vil være spild af deres tid, at jeg sad og snakker om det her. Og jeg føler ikke, det er en kamp, der er så vigtig, at jeg skal dedikere mit liv til den. For jeg er ikke så opsat på at ændre det. Og det er egentlig derfor... Ja, med politik har jeg sådan noget, udover at jeg nok aldrig ville blive, komme i en position, hvor jeg kunne ændre noget på grund af historik og alt sådan noget lort. Men det er ikke... Jeg har ikke lyst til at gå ind i et sted, hvor jeg kan se folk på stribe give køb på deres holdninger og idealer for at få en magtposition for at ændre noget to centimeter den her vej, der så efter næste valgperiode bliver hævet to centimeter den her vej. Så politik siger mig ikke noget. Mange gange føles det også bare som sådan en marketing-ting. Altså yeah. sådan, at du, du er i politik, så får du magt, og så kan yeah. du have lidt... Mange gange føles det også som sådan nogle mennesker, som ikke har fået særlig meget i deres liv. Så er det oh, nu skal jeg bruge noget magt. Hvad kan jeg gøre? Mm, jeg, skal jeg, have, no, det... jeg skal have stemmer. Nå, okay, hvordan no, får jeg stemmer? Nå, men la, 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 lad os lige give dem, uh, snakke lidt lort om udlænding. Ja. Nå, okay, så får jeg mange stemmer. Det er ligesom, du ved marketing, jo. Ja, det, er jo ligesom, der, du... det, det er løgn, at politik ikke interesserer mig, men det interesserer mig ikke at deltage i. Jeg vil gerne forstå, hvordan det hele ja, ja. fungerer. Det interesserer mig egentlig meget ved strukturerne og alt det der ja. Og på grund af, at jeg ikke vil ændre noget, så har jeg også, at når jeg ser debatten, mm. ikke programmet, men debatten generelt ja. om alle mulige ting med ytringsfrihed, der blev jo spurgt af Clement og svarer mm. som jeg tænker. Hvis jeg sad hos ham, og han spurgte mig om noget andet, ville jeg give mit eget besøg med. Mm. Men jeg ser det, jeg vil hellere have, at folk ser det musik, jeg laver, mm. som musik og ikke som, Nå, okay, det her det er noget, der er bygget på ham, der har den her holdning. Fordi jeg synes, det at blande sig i en debat, yeah. øh, så er det oftest sådan noget, jamen, du, skal, du skal egentlig starte ud med at sige, ja, nu er jeg jo ikke et eller andet. Ligesom vi snakker om før. Jeg er ikke mandsjuvenist, men jeg synes, yeah. hvis det er nødvendigt at først proklamere, mm. at du ikke er noget negativt, mm. så er det ikke en debat, jeg gider at deltage i. Mm -hmm. Fordi det burde, vi burde som udgangspunkt tro på det bedste ved hinanden. Mm. Og jeg synes, alle debatter starter ud med, at folk skyder hinanden noget i skoene, men så skal modbevise, før man kan begynde at føre sit argument. Mm. Så, så jeg har sådan på Twitter, jeg elskede Twitter i dage. Mm. Du kunne skrive noget, og så ville der være 10 mennesker, der har budt ind med noget. En, der har lavet noget artwork for sjov, og mm. der var idéer. Mm. I dag, så er det politikere og journalister. Ja. Og de skændes. Ja. Hele dagen. Og det er sådan, jeg gider ikke skrive noget herinde. Og det skal jeg skrive her, forstår man? Ja, ja, jeg forstår godt. Jeg forstår godt <laughs> så på den måde, så, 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 jeg ser ikke mig selv som specielt klog, ligesom, hvad hedder det, det der øh, udtalelsen om ytringsfrihed. Jeg synes jo, det er banalt. Mm. men det blev sagt på et tidspunkt, hvor okay, det gav noget mening. Mm. Men, men jeg har ikke sådan, jeg sidder ikke derhjemme og tænker, gud ja, det er lige slåede mig. Hvorfor ikke? Ja, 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 fordi, så, så du føler, at alting har ligesom sin tid og sin timing, og du ved, hvis det nu er, der yeah. er det. Ja. Yeah, yeah, men jeg har ikke lyst til at være ham, der, der tror, jeg kommer og siger et eller andet klogt bullshit. Dem er der rigeligt really af. Der, <laughs> der findes 20 heller jufer. Ja, altså. yeah. 100%. Men der findes kun en, jeg er Hassan. Ja, yeah. der kommer aldrig en anden ligesom ham. Og kæmpe rest in peace i hvert fald til til en af de vigtigste stemmer, altså, vi nogensinde har haft i Danmark. Altså, en, der var virkelig god til at expose alt det der hykleri, og... Det jeg bliver ved med at sige, når folk spørger om ham, han var en projektør. Mm -hmm. Og alle folk, der stillede sig ved siden af ham, blev gennemsigtige. Altså, han stillede sig ved siden af sin familie, så blev de gennemsigtige. Så stillede han sig ved nede. siden af alle journalisterne, så ja, ja. blev de gennemsigtige. Så ja, ja. stillede han sig ved siden af politikerne, så blev de gennemsigtige. Alle folk blev... Som du siger, exposed. Han, yeah. Det var det, hans rolle var, udover at skrive det, yeah. var ham, der han var bare øh, hyklernes værste marit. <laughs> han knækkede også Peter Falktoft godt og godt. <laughs> Jamen, han, det var alle, du ved, ikke? Jamen, øh, vi fortsætter bare, tænker jeg, lidt endnu, fordi kameraet, vi har aldrig nogensinde lavet så langt interview. Hvor lang tid har vi snakket? Jeg ved det ikke, men vi har i hvert fald nok til at skrive en ny bog. <laughs> Liam, øh, det var rigtig godt at se dig igen og yeah. øh, til folk der ser færdigt her nu som stadig sidder og kigger med øh, vi, fortsætter, er vi fortsætter på podcast med de, øh, med de to sidste tracks og snakker videre om det så øh, yes det var nok for denne gang har vi bebrug